min sommerferie i andet år high school arbejdede jeg på McDonald's. Jeg var 17 år og pænt naiv på det tidspunkt, og manglede desperat penge, som jeg kunne tilføje til min college-opsparing. Mine forældre havde ikke planlagt det godt nok, så der var en reel mulighed for, at jeg ikke ville starte på college, hvis jeg ikke fik mig job. Stedet var travlt det meste af dagen. Jeg var en dagsperson og var på ingen måde produktiv om natten. I løbet af dagen ville jeg hænge ud med vennerne, træne og studere. Om natten ville det eneste produktive, jeg ville lave, for det meste være lektier. Så på grund af det førnævnte, og på grund af, at jeg ikke sov så meget om natten, måske en 3-4 timer, besluttede jeg mig for at slå to fluer med et smæk og tage nattevagterne. På den måde kunne jeg tjene penge, zone ud og måske få studeret lidt i de stille nattetimer. Jeg søgte flere steder. Men jeg må indrømme, at fastfood jobs ikke lå øverst på listen. Men da jeg fik jobbet, var det en no-brainer for mig. McDonald'sen lå et lille stykke uden for byen, men det generede mig ikke, så længe jeg tjente penge. Og det, at den lå en smule isoleret, betød også, at der ville være færre kunder i løbet af nattetimerne. Så der var måske en mulighed for at presse en ekstra times søvn ind. Så jeg satte mig ud i min fars bil og kørte imod stedet. Selve bygningen så en smule nedslidt ud og havde flere steder en smule mos på ydervæggene. Jeg steg ud af bilen og gik ind i bygningen, hvor jeg blev mødt af en midaldrende mand, som stod bag disken. Han smilede og hilste på mig med et anerkendende nik. Han viste mig drive-thru-boksen, hvor jeg ville modtage mine ordre. Han forklarede mig, hvordan ismaskinen, sodavandsmaskinen og frityren virkede. Herefter gav han mig en kort tur af selve bygningen, inden vi endte tilbage ved disken. Han så på mig og sukkede dybt, inden han sagde, "Hey, knægt, tror du på spøgelser og den slags?" "Nej, ikke rigtigt," svarede jeg. "Hvorfor spørger du?" "Jeg ved, jeg kommer til at lyde som en sindssyg," svarede han. "Men du kommer til at følge nogle regler, imens du arbejder her. Jeg ved, det lyder som om, det er noget, jeg bare finder på. Men tro mig, de er virkelige. Og hvis ikke de bliver fuld, kan det koste livet." Jeg så på ham en smule forvirret. Han trak sin mobil frem. På den var utallige billeder af teenager, der tidligere havde arbejdet der, men som havde ignoreret reglerne og sidenhen var forsvundet sporløst. "Hvorfor kontakter du ikke bare politiet?" spurgte jeg. "Fordi ingen tror på mig," svarede han nedtrykt. "De udfører som regel en gennemsøgning af området, uden held. Og så tror de, jeg er sindssyg." Han var næsten ved at bryde ud af gråd, men fik styr på sig selv, inden han tækkede mig om at følge reglerne og tage dem seriøst. Jeg fortalte ham, at det skulle jeg nok, og det fik hans ansigt til at lyse op. Han stak mig en seddel, som jeg modvilligt tog imod og begyndte at læse. På papiret stod følgende: "Regler til at overleve nattevagten. Regel nummer 1. Hold altid lyset tændt i drive-thru-boksen, hvor du vil håndtere kunderne og deres mad. Med undtagelse af regel nummer 5. Der er et væsen tæt på, der kun venter på, at lyset går ud, og du sænker dine parader. Regel nummer 2. Der er et overvågningskamera nær disken. Tjek altid, hvem der er i drive-thruen. Hvis kunden, der laver en bestilling, er en sort Range Rover med tonede ruder, så sig ikke et ord til ham. Han vil stoppe med at genere dig, hvis du ignorerer hans trusler og vredesudbrud. Taler du til ham, vil han bryde ind og angribe dig som et vildt dyr. Kun Gud ved, hvilken skabning, der kan efterligne den menneskelige stemme så perfekt. Regel nummer 3. Hvis nogen bestiller pomfritter, så sig til dem, vi er løbet tør. Tro mig, du ønsker ikke at åbne en frisk pose midt om natten. Lugten vil tiltrække en uønsket opmærksomhed, du på ingen måde ønsker. Regel nummer 4. Hvis du hører dit navn blive kaldt bag dig, stop alt, hvad du er i gang med. Læg dig ned på gulvet og luk øjnene. Du vil muligvis mærke nogle tænder eller klør skarpe mod din krop. Men bare rolig. Den vil være væk, efter du hører den dæmoniske latter. Regel nummer 5. Hvis du ser en lille pige uden øjne i drive-thruen, så se direkte på kameraet. Lås alle døre og vinduer og sluk alt lyset. Du vil høre en masse skrig og knurren udefra.
Efter et par minutter vil der være stille igen. Tænd lyset og fortsæt dit arbejde. Regel nummer 6. Hvis du hører stemmer fra folk i selve spiseområdet, så tjek det for guds skyld ikke ud. Der er ingen. Stedet vil være aflåst. Det er kun en distraktion for væsenet, der lurer i nærheden. Regel nummer 7. Hvis lyset går ud af sig selv, skal et stykke af din finger og placere det på disken i drive-thruen og gemme det under disken. Du vil høre et brøl efterfulgt af lyden af noget, der snupper dine afskårede fingre. Rejs dig op, når lyset vender tilbage, og tjek disken. Hvis din finger er væk, tillykke. Du vil leve endnu en dag. Hvis din finger stadig er at finde på disken, så bed til Gud om, at den dræber dig hurtigt og ikke nyder din sidste smertefulde skrig. Regel nummer 8. Sov ikke på jobbet, selvom det kan være fristende. Da du muligvis vil miste en lille pige, lyden af latter og stemmer fra spiseområdet, hvilket kan koste livet. Jeg var en smule forvirret. Var det her en joke? I så fald var det en dårlig en af slagsen, tænkte jeg for mig selv. I det samme lagde jeg mærke til en bevægelse i en af buskene ved siden af drive-thruen. Kender I det med, at man tror, man kan være modig i en situation, hvor man står ansigt til ansigt med sin værste frygt? Vel, sådan virker det bare ikke i virkeligheden. Din krop låser sig selv fast i frygt, uden nogen form for advarsel. Noget dybt inden i mig troede på, at det her det var en prank. Men jeg ønskede ikke at tage nogen chancer. Så jeg besluttede mig for at følge reglerne. Den første time af min vagt skete der intet paranormalt. Der var ikke engang nogen kunder. Det her bliver nemt, sukkede jeg lettet for mig selv. Jeg flippede igennem overvågningskameraerne hver 20. minut og overså næsten den lille pige, der kiggede ud gennem en af buskene udenfor. Hendes øjne. Der var ingen. Jeg så på hende i frygt. Hendes ansigt var ingen menneskelige følelser. Det var rent ondskab, der stirrede tilbage på mig. Jo mere jeg så på hende, jo mere havde jeg lyst til at sætte mig ned og græde. Jeg var så fikseret på hende, at jeg næsten glemte at slukke lyset, men kom pludselig i tanke om regel nummer 5. Jeg gemte mig under disken og slukkede lyset. I det samme hørte jeg noget kaste sig mod ydersiden af boksen, jeg sad i, i et forsøg på at bryde ind. Kort tid efter hørte jeg hurtige fodtrin, efterfulgt af skrig fra den lille pige. Hendes skrig blev højere og højere, og jeg troede til sidst, at jeg ville blive død. Så høje var de. Jeg dækkede mine ører. Trods det kunne jeg stadig høre hende. Kort tid efter døde hendes skrig hen, og en lav knurren kunne nu høres. Den lave knurren blev efterfulgt af et brøl, samt lyden af kød, der blev revet i stykker. Lyden var så forfærdelig, at jeg kastede op ud over gulvet. Da der igen blev stille, samlede jeg mig selv mentalt sammen, rejste mig op og tændte for lyset igen. Jeg greb en spand og en moppe og begyndte at fjerne mit opkast, imens jeg spekulerede over, hvad det var, jeg lige havde været igennem. Inden jeg nåede at blive færdig, blev jeg afbrudt af lyden af folk, der snakkede og lo. Det var distraherende, men jeg kunne ikke høre, hvad der blev sagt. Det var kun latter og mumlende stemmer. Jeg skulle lige til at tjekke det ud, da jeg kom i tanke om reglen, der decideret handlede om det her præcise event. Jeg læste listen med regler igen. Det var regel nummer 6. Alt jeg skulle gøre var at ignorere det, så ville det forsvinde af sig selv. Så jeg smed mine høretelefoner på og begyndte at arbejde på nogle lektier fra skolen. Der gik næsten en time, hvor der intet skete. Den kunde kørte igennem drive-thruen. Jeg tog imod deres bestilling og gav dem, hvad de ønskede. Jeg var utrolig glad for, at det var rigtige mennesker, der nu var begyndt at dukke op. Endnu en bil kørte op, hvilket gjorde mig glad. Jeg var ikke længere alene i det her gudsforladte hul mere. Desværre var mit gode humør ikke længe, da jeg så, hvem det var. Der holdt en sort Range Rover med tonede ruder. Jeg sagde ikke et ord, i det manden vredt skreg sin ordre ind i samtaleindlægget og sagde: "Jeg ved, du er derinde, motherfucker. Er du døv?" Jeg sagde ikke en lyd,
og forholdt mig rolig. 10 minutter senere var han kørt fra stedet. Min vagt er næsten over, og jeg sidder her og skriver nattens begivenheder ud. Alt imens jeg overvejer, om det her job virkelig er de 2.000 kroner værd per vagt. Jeg ønsker virkelig at sige op. Men fyren tækkede mig om at blive, og han vil fordoble min løn, hvis jeg gjorde. Men jeg ønsker ikke at sætte mit liv på spil igen. Så hvad fanden gør jeg? Blive tildelt Camp Pendleton var en drøm, der gik i opfyldelse. Beliggende i Oceanside i det nordlige San Diego, er det en af de største marinekorpsbaser i USA. Der er masser af ting at lave i nærheden, uanset om det er taget på stranden for at surfe, svømme eller for at tage en drink på molen. Folk her omkring er milde, og der er en slags surferstemning i det kvarter, jeg flyttede ind i. Alt gik fantastisk for mig de første par uger, jeg var her. Men jeg lagde mærke til, at på trods af den tilbagelænede holdning i de omkringliggende områder, hvor jeg boede, var mit arbejdsliv stift og ufleksibelt, og min befalingsmand var barsk og no-nonsense. Jeg begyndte at indse, at dette sted ikke ville være den rene barneleg. Men en kølig nat vågnede jeg desorienteret og langt fra min seng. Da jeg så mig omkring, så jeg, at der ikke var noget i nærheden af mig. Ikke nogen bygninger eller personer i miles omkreds. Bare flad jord med bakker i det fjerne, og den sorte himmel fuld af stjerner og en fuld måne ovenover mig. Jeg måtte have gået i søvne, tænkte jeg for mig selv, og gned søvnen fra mine øjne. Jeg havde marcheret i mine drømme, mens jeg havde husket på mine dage med den grundlæggende træning, og var på en eller anden måde havnet midt ud på den her jordmark. Jeg kiggede rundt i alle retninger, og så endelig et lys i det fjerne bag mig. Nu havde jeg i hvert fald en idé om, hvilken vej jeg skulle gå. Jeg vendte mig rundt og begyndte at gå tilbage mod basen. Mine ben vaklede efter den lange gåtur, imens jeg havde sovet. Det føltes surrealistisk at være herude midt om natten, og jeg forstod ikke, hvordan det kunne være sket. Jeg var blevet fanget i søvngængeri en eller to gange før, men var aldrig kommet så langt. Jeg undrede mig over den paranoide frygt, der sad i mig. Hvor ofte skete dette, uden at jeg var klar over det? Jeg gik et par minutter alene og mærkede en stadig mere mærkelig fornemmelse, som en snoren i nakken. Efter et stykke tid begyndte jeg at mistænke, at det var den der forældede firbenshjernes forestilling om, at noget fulgte efter mig. En rest fra en svunden tid, hvor mennesket faktisk skulle bekymre sig om at blive forfulgt om natten. Ligesom jeg havde den tanke, rømmede nogen sig i mørket bag mig. En kuldegysning løb ned ad min ryggrad, og min hud brød ud i gåsehud, mens han talte. Hans stemme var dyb, barsk og kommanderende. Hvad laver du herude så sent om aftenen, spurgte han. Han trådte nærmere, og i måneskinnet kunne jeg se ham tydeligere. Min stemme blev fanget i halsen, da jeg så på hans øjne, og så, at de var gule. Lidt ligesom en kat eller en ulvs. Har du ikke fået besked på at blive din køje på det her tidspunkt? Hans tone var rovdyrsagtig og overvældende uhyggelig, men hans opførsel var ellers venlig. Den del af min hjerne, der fortalte mig, at jeg skulle løbe, blev pludselig dæmpet til underkastelse af en ukendt stemme, som fortalte mig, at det var fint, og jeg ikke skulle bekymre mig om noget. Se på hans uniform, sagde stemmen, og ganske rigtigt kiggede jeg ned for at se, at han var iført marinekorpsuniformen, der indikerede, at han var officer. Du vil da ikke udvise mangel på respekt for en overordnet officer, vel? Spurgte stemmen. Undskyld, sir. Jeg må have gået i søvne. Jeg er på vej tilbage til basen nu. Han smilede til mig og fortalte mig, at han ville gå med mig et stykke. Vi må være fjerne slægtninge fra et eller andet sted langt ned ad linjen, sagde han, mens vi gik. Os begge to, herude midt om natten. Jeg ville dog ønske, at jeg kunne kridte min natlige ture op til døsighed. Men jeg er bare almindelig søvnløs. Jeg kan aldrig falde i søvn igen, når jeg først er oppe. Jeg plejer bare som regel at tage på lange vandreture. Det minder mig om gamle dage, hvor jeg var udsendt. Lange marcher, der startede før solopgang, og ikke sluttede før langt over middag. Jo længere tid der gik,
jo mere skyldig følte jeg mig over, at jeg næsten var løbet for manden. Han var bare en almindelig fyr. Og samtalen blev der også nemmere, da vi havde opbygget en slags forhold. Jeg fortalte ham om mit liv og min baggrund, og hvor jeg kom fra. Men da jeg så tilbage på hans ansigt, blev jeg chokeret over, hvad jeg så. Måske var der virkelig en familieforbindelse mellem os to. I det stigende lys fra basen, da vi nærmede os den, så jeg, at der var en slående lighed imellem os. Han så ikke sådan ud, da du så ham første gang, sagde den mistænkelige stemme i mit sind uroligt. Hans øjne var gule. Husker du? Og se dem nu. De brune. Men den urolige stemme blev hurtigt overdøvet af en anden højere stemme, der talte op og sagde, at det også var okay. Det var bare mørket, der spillede mig et pus. Og jeg havde ikke fået et klart billede af hans ansigt før nu. Fortæl mig om dine forældre, sagde han. Jeg vil gerne vide alt om dem. Hvordan er de? Jeg begyndte at tale igen og følte mig hypnotiseret, da jeg så ind i den ældre mands vivlende brune øjne. Han gik langsommere og langsommere, og jeg begyndte at marchere hans tempo. Basen var tæt på nu. Jeg kunne se, at lysene var meget klare foran os. Ikke mere end et par hundrede meter væk. Pludselig blev de mørkere. Lysene var ved at falme. Men hvordan? Gik vi baglæns nu? Var jeg overhovedet gået nogen steder? Eller var der noget, der trak mig nu? Det tog mig et øjeblik at ryste mærkelige søvngængeragtige tåge fra mit syn, og jeg indså, at jeg havde været en slags transe. Da jeg så på mandens ansigt igen gennem mine halvlukkede øjne, blev jeg forbavset over, hvad jeg så. Han lignede mig ikke bare lidt, men han kunne være en tro kopi af mig. Hans øjne havde samme brune nuance. Hans hår kortklippet og kastanjebrun. Hans kæbe var defineret, og hans næse var skarp og kantet. Men hans smil og tænder, de var slet ikke som mine. De var spidse og lange, designet til at rive kød fra ben og rive det i stykker. Han trak mig hen over jorden, dybere ind i mørket. Hvem er du, hørte jeg mig selv spørge, og i det sekund ændrede han sig fuldstændig. Det mindede mig om det mærkelige, æstetiske, hvidmaskede væsen fra Spirit Away. Fuld af had og sult, og som ville fortage jer alt. Hans udseende virkede ikke solidt. Den ting så ud som den var lavet af skygger. Et skud blev pludselig affyret, hvilket bragte mig ud af min hypnoselignende dvale. Jeg indså, at jeg blev slæbt væk fra basen. Væsenet havde min skulder mellem kæberne, og det bed så hårdt, at jeg kunne mærke dens tænder krasse imod knoglerne. Endnu et skud lød, og jeg hørte nogle mennesker råbe. Der var fodtrin, og jeg hørte nogle nærme sig. Skabningen forsøgte at samle mig op i sin kæbe, og den var så massiv og stærk, at det faktisk lykkedes et øjeblik. Jeg tæskede og slog den i ansigtet og sparkede den i øjnene. Min skulder var i brand, og hele min arm følte som om den dinglede i en tråd, som den ville springe af hvert sekund og løsne sig ved ledet som et kalkunlåg. Der lød et pop, og pludselig gik den af led. Kødet begyndte at flække og begyndte at bløde. Væsenet rev næsten min arm af, da endnu et skud lød. Jeg gav den endnu et hårdt spark i ansigtet, og det allerede sårede monster tabte mig til jorden og udstødte lavt støn af smerte. Den faldt til jorden og forvandlede sig til en stor sort vandpyt af mørke, lidt ligesom et olieudslip, før den skøjtede ud i natten som et uendeligt langt tusindben. Den blandede sig perfekt med skyggerne og var væk. Lige i det øjeblik, et par marinesoldater ankom. Er du okay, spurgte den ene af dem og hjalp mig på benene. Jeg troede aldrig nogensinde, jeg ville opleve nogen blive angrebet af en bjergløve. Du er heldig at være i live. Det tog mig et par sekunder at forstå, hvad han sagde. Det var bizart. Den ting, der lige havde angrebet mig, mindede på ingen måde om en bjergløve. Den var lang og høj og menneskelignende, med et sort tjavset ligeklæde omkring sig, som en levende kappe. Er du blind, spurgte den anden marine. Det var sgu da ikke en bjergløve. Jeg åndede lettet op. Jeg var ikke skør. En anden havde også set det. Det var en ulv. En stor grå ulvmand. Jeg har aldrig set så stor en. Men du er helt sikkert heldig i at være i live. Det er helt sikkert. Vil du have, vi ringer efter en ambulance? Jeg rystede på hovedet. Nej, jeg skal nok klare mig. Jeg kan gå. Jeg kastede et nervøst blik på dem begge.
som om jeg lige skulle vurdere, om de var menneskelige eller ej. Men jeg besluttede mig for, at disse to var virkelige. Hvis ikke for dem, hvad havde været den tings middag? De to ledte mig tilbage mod basen, og jeg prøvede at beslutte mig om jeg skulle fortælle dem sandheden om, hvad det var, jeg virkelig havde set. Men for hvert skridt vi tog, begyndte minderne at virke mere og mere surrealistiske og drømmeagtige. Helt til det punkt, hvor jeg endda begyndte at overbevise mig selv om, at jeg havde overdrevet, hvad der var sket. Måske var det en bjergløve. Måske var det en ulv, langt fra sin flok, desperat efter mad. Men nej. Minderne kunne være blevet tørret væk. Men det kunne tandmærkerne ikke. Bidene var mærkelige og ulige noget, en ulv eller en bjergløve kunne efterlade. Da jeg ankom til sygehuset for at få kigget på bidene, fortalte de mig, at de aldrig havde set noget lignende før. Efter adskillige undersøgelser fandt jeg aldrig ud af, hvad der var galt med mig, eller hvordan jeg slipper af med mine symptomer. Søvngængeri er det primære blandt dem. Jeg vil stå op for min hospitalseng om natten, og det ville tage et helt hold af sikkerhedsvagter at få mig tilbage til mit værelse. Så desperat var jeg efter at flygte. Tilbage til marken, fortalte jeg mændene. Jeg havde brug for at komme tilbage til marken. Det eneste, de kunne gøre, var at se til, mens mine symptomer blev værre. Og da de sorte, venelignende formationer begyndte at brede sig fra bidsårene, som en mørk pest, der bredte sig ud i hele min krop, blev de nervøse. Alt er så koldt nu, og jeg føler, at jeg er ved at miste kontrollen. Jeg vil ikke have det sådan, men jeg kan ikke lade være. Uanset hvad der bed mig, smittede det mig. Den smitte spreder sig nu i hele min krop, og jeg kan ikke længere bekæmpe den. Jeg får de her perioder med mistet tid. Perioder, der er så mørke, at jeg kan huske, hvad jeg har lavet. De udskrev mig for nylig, og efterlod mig alene til at håndtere symptomerne. Jeg tror, de er bekymret for at have mig tæt på basen. De ved ikke, hvad jeg er i stand til længere. De fleste nætter vågner jeg langt hjemmefra, uden nogen idé om, hvordan jeg er kommet dertil. Lidt ligesom den dag på marken. Som om jeg går i søvn igen, bortset fra, at det kan være det her er. Men det er noget, der er meget værre. De mørke åre breder sig op om min hals, op imod mit ansigt og får mig til at skille mig ud. Folk tror, det er bizarre ansigtstatoveringer, der bevæger sig hen imod mit kranium. De bliver ved med at spørge mig, om jeg er okay, mens sveden løber ned over mit ansigt, og mine øjne farer panisk rundt. Mine blackouts bliver længere og tættere på hinanden. Jeg ved ikke, hvor meget tid jeg har tilbage, og jeg er bange for, hvad der sker, når de mørke åre rammer mit hjerte og mit sind. Hvem ved, hvor lang tid jeg har tilbage, før jeg strejfer rundt på marken og leder efter et måltid. Du kender sikkert allerede historien. Det har været mere eller mindre almindeligt de sidste års tid. Pandemien raserede økonomien, og forretninger og butikker gik konkurs på grund af lockdown. Og jeg er så en af de uheldige, der befandt sig i den situation, ikke har nogen penge til den kommende måneds husleje. Der er ikke så meget at sige om mig selv. Jeg er en ganske almindelig fyr. Almindelig højde og vægt. Almindelig lille lejlighed og almindelige lorteregninger. Det var så lige indtil den lokale fastfoodsforretning gik nedenom og hjem efter en måned uden indtjening. Så jeg gjorde, som alle andre på det tidspunkt gjorde, og begyndte at lede efter et nyt arbejde. Jeg sendte tonsvis af CV ud, tog til interviews og mistede mere og mere modet for hvert opkald, jeg modtog. Jeg havde ingen specielle evner, der var efterspurgt. Jeg havde afsluttet high school og regnede med, at jeg skulle bruge resten af mit liv på at arbejde i lavtlønnede jobs og spille videospil. Men min redning kom ud af det blå, i en form, jeg aldrig havde regnet med. Jeg lod mig skrive op hos en jobagent i håb om, at de kunne hjælpe mig. Jeg gennemgik de sædvanlige procedurer med hensyn til at underskrive kontrakter, så de kunne sende mit CV ud. Og 3 dage senere fik jeg et længe ventet opkald. Det er stort set det sædvanlige arbejde, fortalte min agent ved navn Sepp mig. Men det betaler godt. Jeg er på, svarede med det samme. Uden nogen form for opsparing og kun en halv tank benzin tilbage på bilen, kunne jeg ikke tillade mig at sige nej.
Hvornår er interviewet, spurgte jeg. Der er ikke noget interview, svarede Sim. De ønsker at snakke med dig over telefonen. Men efter hvad de har fortalt mig, så den accepterer, at jobbet er dit slags opkald. Det er da en smule underligt, svarede jeg. Hey mand, det er op til dig, om du accepterer, svarede Sim. Det er en smule underligt, men som du fortalte, så er du desperat. Så jeg rykker dig op på ventelisten. Det er helt sikkert penge under bordet, men jeg afbrød ham. Det er bedre end at gå sulten i seng, svarede jeg. Præcis, svarede Sim. Så hold fast i det, men ring tilbage, hvis det er. I værste tilfælde skal du kun arbejde der, indtil du finder noget andet. Det gør jeg, forsikrede ham om. Og tak. Intet problem, svarede han. Jeg giver dem dit nummer. Så forvent et opkald inden for de næste par dage. Og med det lagde han på. Jeg gik i gang med at gøre rent i lejligheden, men nåede ikke længere end 3 minutter, inden min telefon ringede. Jeg løb for at nå telefonen, som jeg havde sat til opladning i soveværelset. Hallo, svarede jeg, i det jeg satte den op til øret. God eftermiddag. Er det her Mark, svarede en delikat feminin stemme i den anden ende af røret. Ja, det er det, svarede jeg. Perfekt, svarede kvinden. Mit navn er Anna, og jeg ringer til dig på vegne af min arbejdsgiver. Ud fra hvad jeg har fået fortalt, så leder du efter et job. Ja, det gør jeg, svarede jeg. Fantastisk, svarede Anna med entusiasme. Ikke ligefrem den typiske HR-stemme, men virkelig entusiasme, som om hun virkelig var glad for at høre det. Så hvordan kommer det til at foregå? Kommer jeg ud til en test eller noget den stil? Nej, nej, svarede Anna uden tøven. Bliv på linjen og gå til din hoveddør. Hendes forespørgsel var en smule nervepirrende, men jeg gjorde, som hun sagde. Jeg stillede mig ud foran døren og kiggede gennem dørspionen. Der var intet at se. Åbner jeg døren, spurgte jeg. Ja, svarede Anna. Der burde ligge noget til dig på dit dørtrin. Hele situationen virkede underlig. Jeg forventede næsten, at det var en prank, som Sepp havde lavet. Jeg åbnede døren i forventning om, at nogen sprang frem og gav mig et jumpscares. Men der var ingen at se. Alt jeg så var en konvolut, der lå på min dørmåtte. Der ligger en konvolut, svarede jeg. Ja, svarede Anna. Tag den med indenfor og åbn den op. Jeg samlede den gule konvolut op mellem 2 fingre og gik ind i køkkenet. Jeg satte mig ned ved det lille bord og åbnede den forsigtigt op. Der lå et gammelt stykke blank papir og en dyr kuglepen indeni. Læser du horrorhistorier online, her Mark, spurgte Anna. Creepypasta, korte historier, fundne optagelser og den slags. Nej, jeg er ikke den store læser og heller aldrig været det, svarede jeg. Så har du lidt, du skal researche, svarede hun. Jeg kunne høre på hende, hun var en smule skuffet. Så du vil have mig til at skrive horrorhistorier? Jeg kunne godt prøve, men jeg er ikke ligefrem Stephen King. Nej, ikke horrorhistorier, herr Mark, svarede Anna. Jobbet består i at skrive regler. Frøken Anna, lad mig være helt ærlig over for dig, svarede jeg. Jeg er forvirret. Lad mig forklare, svarede Anna. Det vil alt sammen give mening om et øjeblik. Okay, svarede jeg. Jeg lytter. Dit job består i at komme op med et sæt regler. Du vil blive givet et scenarie, som regel er du hyggelig i et af slagsen, og bygge dine regler op omkring selv samme scenarie. Ingen historier, karakterer eller begivenheder. Kun regler. Forstår du? Ikke rigtigt, svarede jeg. Gå online og læs nogle historier. Led efter dem, hvor folk finder et sæt regler, enten på et nyt job, eller når de flytter ind i et nyt hus eller skole. Du vil hurtigt finde frem til dem. Læs dem og brug papir og pen til at finde på dine egne regler. Når dine regler er færdige, læg dem tilbage i konvolutten og placer dem på din dørmåtte. Du har indtil i morgen aften. Hvis konvolutten ikke er der på det tidspunkt, går vi ud fra, at du ikke er interesseret i jobbet. Okay, svarede jeg. Jeg giver det forsøg. Jeg havde ikke ligefrem noget bedre at tage mig til. Hvad er scenariet, spurgte jeg. Den første er en test, svarede Anna. Så lav scenariet til, hvad du har lyst til. Vi ønsker at se, om du har det, vi leder efter. Men prøv at gøre det så uhyggeligt som muligt, svarede hun munter. Jeg skal gøre mit bedste, svarede jeg, mens jeg prøvede at fake min entusiasme. Sådan, det er den rette ånd, svarede Anna. Vi forventer store ting af dig. Jeg vil ringe til dig igen, når listen er blevet gennemgået og vurderet, og så kan vi snakke løn. Vi sagde farvel til hinanden og lagde på. Jeg lavede mig en kop kaffe og tog min bærbar frem og begyndte at researche. En hurtig Google-søgning afslørede hurtigt et skatkammer af historier, som Anna havde beskrevet, og lige så mange communities. Jeg gik i gang med at læse de mest populære historier, hvilket trak i langdrag, der ikke er den store læser. Men efter et par timer havde jeg en god idé om, hvad det var, hun ville have mig til at gøre.
Nogle af historierne creepede mig en smule ud. Jeg er ikke horrorfan, men heller ikke en bange buks, så det kræver alligevel lidt for at creep mig ud. Ved midnatstid havde jeg valgt mit scenarie og skrev de første sæt regler ned. De var hverken gode eller uhyggelige, så jeg gennemgik dem igen for at gøre dem endnu mere creepy. På det tidspunkt troede jeg, at jeg havde et skjult forfattertalent gemt i mig. Jeg kunne allerede se bøger med mit navn på sælge for mange penge. Men efterfølgende gik det op for mig, at det blot var mig, og jeg blot havde fundet et nyt formål efter måneder uden noget egentlig formål. Efter flere gennemgange af mine regler var jeg tilfreds med resultatet, så jeg skrev reglerne på papiret og lagde dem tilbage i konvolutten. Jeg så på klokken. Den var næsten 4 om morgenen, og det gik op for mig, at jeg havde været vågen i næsten 22 timer. Så jeg pakkede mine ting sammen og gik i seng. Jeg vågnede op omkring klokken 2 den efterfølgende dag, og besluttede mig for at lægge konvolutten ud foran min dør, som Anna havde instrueret mig i. Men jeg ville dog holde øje med den, og se om der kom nogen forbi for at hente den. Jeg var stadigvæk overbevist om, at det hele bare var en prank, men jeg regnede med, at jeg ville få lidt for at give tilladelse til, at de måtte bruge pranken, så jeg ventede. 5 minutter blev til 10, så en halv time, så en time, men ingen kom. Selvfølgelig kommer der ikke nogen. Hvordan ville de også kunne vide, at den er der, hvis jeg ikke ringer til dem? Jeg var klar på at give op og ringe til Seb, da min telefon ringede. Jeg genkendte nummeret med det samme. God eftermiddag, herr Mark, svarede Anna i den anden ende af røret. Goddag, svarede jeg. Listen er færdig. Hvornår sender I nogen til at hente den, spurgte jeg. Det er derfor, jeg ringer, herr Mark. Listen er blevet vurderet, og min overordnede er yderst tilfreds med dit arbejde. Jobbet er dit. Hvordan? Hvor, spurgte jeg forvirret, i det jeg åbnede hoveddøren og så konvolutten stadig lå der. Du starter i aften kl. 22. Jeg sender dig adressen om et øjeblik, svarede Anna og ignorerede mit spørgsmål. Vi glæder os til at se dig. Og med det lagde hun på. Jeg prøvede at ringe tilbage til hende, men opkaldet gik aldrig igennem. En mekanisk stemme fortalte mig blot, at nummeret ikke eksisterede. Kort tid efter modtog jeg en sms med en adresse, der lå cirka halvanden time væk. Jeg prøvede at ringe til det nummer, men det havde blot samme resultat. Hvis det ikke var creepy før, så var det det nu. Jeg vidste ikke, hvad det hele gik ud på, og jeg var klar til at ringe til Seb for at høre, hvad fanden det var, der foregik. Men inden jeg nåede så langt, lagde jeg mærke til noget, der ikke stemte overens. Konvolutten var placeret i midten af dørmåtten igen. Jeg samlede den op, imens jeg så mig rundt på gangen. Konvolutten føltes tykkere end tidligere. Da jeg åbnede den op, fandt jeg $300 i den. Det lyder måske ikke af så meget, men i det øjeblik var det en redningskrans for mig. Så trods min egen dømmekraft ville jeg give det et forsøg. Jeg havde allerede fået $300 ud af det, så det var helt klart et forsøg værd. Jeg handlede ind, fyldte min bil op og lavede mig en god middag og ventede på, at det skulle blive aften. Jeg forlod mit hjem i god tid, inden min vagt startede. GPS'en i min telefon fandt adressen med det samme og ledte mig ud af byen og ud til en øde landevej. Jeg kørte igennem et par små byer på vejen, men så næsten ingen andre biler. På et tidspunkt gik GPS'en mig væk fra de asfalterede veje og ind på en grusvej, der førte ind i en mørk skov. Alarmklokkerne begyndte at ringe i mit hoved, men jeg ignorerede dem, i det jeg troede, det stadig var en form for prank, hvilket igen skubbede min paranoia et godt stykke tilbage i mit baghoved. Efter 10 minutters tid, hvor jeg var kørt igennem den mørke skov, så jeg noget imellem træerne. En treetagers bygning med et fladt tag og mørkelagt vinduer skød frem imellem træerne. GPS'en pegede i retningen af bygningen, i det jeg nærmede mig den. En høj betonmur med pigtråd trådte ud af mørket, i det jeg kom nærmere. Længere fremme blev jeg mødt af en tom parkeringsplads, så jeg parkerede bilen. Jeg var tæt nok på porten, jeg var kørt igennem, og så at kæden hang løs. Forsigtigt steg jeg ud i bilen, imens jeg lod motoren køre, bare i det tilfælde af, at jeg skulle hurtigt væk herfra. Hey, I kan godt komme frem nu, råbte jeg ud den stille nat. Jeg ved, det her det er en prank, og I fik mig. Intet svar. Så jeg ventede et par minutter i håb om, at de ville give op og komme frem. Jeg var sikker på, at der var kameraer i de nærliggende buske, der kun ventede på at filme min reaktion. Men i stedet for blev et par minutter til 10, og intet skete. Pludselig fangede et gammelt skilt min opmærksomhed. Det kan ikke være rigtigt det her, tænkte jeg for mig selv. Jeg læste teksten på skiltet. Sunny Hill Asylum stod der skrevet, og under den selve adressen.
Det her var stedet, jeg havde forestillet mig til mine regler. De havde sikkert adgang til min søgehistorik, tænkte jeg for mig selv. Jeg havde nok set navnet i en eller anden historie og ubevidst brugt det til mine egne regler. Jeg var halvt overbevist over min egen konklusion, men det fik ikke min voksne panik til at forsvinde. Hvis det her var et prankshow, så var det virkelig dårligt udført. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle fortsætte. Jeg var splittet imellem at sætte mig ind i min bil og køre hjem, eller gå indenfor og føle hele situationen til dørs. Jeg så mig omkring og så i skovens mørke noget bevægelse. Der var noget, men det var for hurtigt til at være menneskeligt. Det skød imellem stammerne og gemte sig i buskaget. Jeg kunne mærke kvalmen skyde op i mig, da jeg så den igen. Det afgjorde sagen. Jeg havde på ingen måde lyst til at blive og blive angrebet af et vildt dyr. Jeg hævde min telefon frem, i det jeg halvløb over til bilen. Jeg så på displayet klokken blev 22, og i samme øjeblik spruttede bilens motor, og kort tid efter døde den. Hvad fanden, sagde jeg til mig selv en smule forvirret. Det var en skrammelkasse af en bil, men den havde ingen problemer ud over, at den var gammel. Jeg kastede mig selv ind på førersædet og greb nøglen i et forsøg på at starte den. Motoren rumlede, men ellers skete der intet. En bevægelse i udkanten af skoven fangede mit blik, i det jeg skulle til at prøve igen. Men der var intet at se. Det var lige indtil noget kolliderede med døren i passagersiden af bilen, og glasskovene væltede ind. Hvad fanden, råbte jeg i panik. Men der var intet at se. Jeg vidste, at det hvert øjeblik ville komme tilbage. Med rystende hænder drejede jeg nøglen om igen, men motoren reagerede ikke. Jeg slog hånden i rattet, i det jeg bandede for mig selv. Pludselig ringede min telefon, hvilket forskrækkede mig. Jeg trak den frem og tabte den imellem sæderne. I det jeg prøvede at samle den op, ramte noget bilen igen. Jeg fik fat i telefonen og svarede på opkaldet panisk. Hjælp, råbte jeg ind i den. Herr Mark, svarede Anna rolig stemme. Vi venter på dig indenfor. Er alt okay? Fuck, stammede jeg. Noget angriber min bil. Jeg er fanget. Hør på mig, svarede Anna. Forhold dig rolig. Stig ud af bilen og løb indenfor. De vil ikke følge efter dig der. Hvordan ved du det, svarede jeg. Hvad nu hvis... Et højt brag afbrød ordene i munden på mig. Noget ramte bagruden og sendte store revner tværs over vinduet. Jeg panikkede og begyndte at kæmpe med selen. Stol på mig, råbte Anna i øret på mig, og løb. Hun skulle ikke sige det til mig tredje gang. I samme øjeblik, jeg blev fri af selen, skød jeg ud af bilen og løb alt, hvad jeg kunne ind ad porten og op mod døren. Bag mig kunne jeg høre fodtrin, men på intet tidspunkt vendte jeg mig om. Jeg løb frem imod døren og kastede mig ind imod den, men døren åbnede sig uden problemer, så jeg landede på gulvet med et brag. Efter at have ligget på gulvet og fået vejret, kunne jeg høre en stemme fra min hånd. Herr Mark, er du der stadigvæk? Klarede du den? Det var på en eller anden måde lykkedes mig at holde fast på telefonen i mit paniske løb. Displayet var dækket af revner, men telefonen virkede stadigvæk. Jeg løftede den op og svarede Anna. Jeg nåede indenfor. Jeg tror, jeg er i sikkerhed nu. Fantastisk, svarede Anna. Gå nu til tredje sal. Tredje dør på højre hånd, der finder du dit kontor. Hun lagde på, inden jeg kunne nå at stille nogen former for spørgsmål. Det gik op for mig, at det her ikke var nogen prank. Jeg var virkelig i fare. Jeg måtte væk herfra, men jeg kunne ikke komme til min bil, da de ting, der var derude. Så jeg besluttede mig for at gøre brug af min telefon og ringe efter hjælp. Men den var umulig at navigere i på grund af revnerne. Og efter et par minutter, hvor jeg havde trykket tilfældige numre ned, lykkedes det mig rent faktisk at ringe til alarmcentralen. Men opkaldet gik ikke igennem. Jeg besluttede mig for, at det bedste, jeg kunne gøre for at overleve det her, var at spille med. Måske ringede Anna igen, og jeg kunne fortælle hende, at jeg ikke ønskede at være med længere. Jeg gik hen til elevatoren og trykkede på knappen og ventede på, at den skulle komme. I det, jeg så mig rundt, lagde jeg mærke til, hvor tomt det her sted var. Der stod et receptionsbord ved indgangen, men ingen til at betjene det. Jeg kunne se et sygeplejerskab igennem en høj glasdør, men der var ingen at se. Udover min egen vejrtrækning, var der ingen andre lyd at høre i bygningen. Det føltes som om, jeg var helt alene. Elevatorens dør åbnede, og jeg trådte indenfor og trykkede forsigtigt på knappen til tredje sal. Turen op var kort, men ikke kort nok til, at jeg endnu engang dvælede ved mine egne tanker. Stedets navn, måden det så ud på, og skabningerne, der havde angrebet mig efter kl. 22.
intet af det gav mening. Jeg ønskede ikke at indrømme det, men jeg vidste præcis, hvad det var, der foregik. Jeg håbede blot, at jeg tog fejl. Men da elevatordørene åbnede, og jeg ankom til kontoret og så skrivebordet med skærmene på væggen, gik det op for mig, at jeg desværre havde ret. Den lille gule lap papir afgjorde det for mig. Det her var scenariet, jeg havde fundet på. Med rystende hænder samlede jeg et lille stykke papir op og genkendte min egen håndskrift. Du må være den nye vagt, stod der. Jeg frygtede at læse mere, men jeg måtte vide det. Så jeg læste videre. Beklager, jeg ikke kunne være der og træne dig op. Du vil uden tvivl kunne gøre brug af min viden om stedet her. Jeg håber, at listen her med regler kan hjælpe dig igennem din første nat. Hvis du overlever til i morgen tidlig, vil jeg foreslå dig aldrig at komme tilbage hertil. Ingen penge er risikoen værd. Men nu da jeg har fået mit personlige råd af vejen, så lad os gennemgå reglerne. Regel nummer 1. Når du ankommer til stedet, skriv dit navn i logbogen, der ligger i receptionen, inden din vagt starter. Vagten tjekker bogen præcis 22.05, inden han går sin runde. Vagten vil bruge dødelig magt over for alle, han møder på sin runde, som ikke står indskrevet i logbogen. Jeg var tæt på at skrige i frustration over min egen dumhed. Jeg havde allerede brugt den første regel, og hvis konsekvenserne var, som jeg havde forestillet mig, så var jeg i store problemer. Jeg havde brugt den vigtigste regel af dem alle. Det her var slemt. Ser du, jeg havde ikke forestillet mig en normal ældre mand, der gik sin runde, eller for den sags skyld ikke engang et menneske. Den bedste måde at beskrive vagten på, var ikke ved at kalde ham en ham, men en det. Det var en høj og bred skabning, der vandrede ned ad gangen, fuldstændig tømt for noget og medlidenhed. Og den var stærk. Umenneskelig stærk. Så fokuseret på at jage uønskede gæster, at intet stod i vejen for den. Jeg havde forestillet mig vagten som en slags allieret, der kunne hjælpe en på vagterne, så længe man fulgte reglen. Hvis ikke, ville det være din værste fjende. Jeg scannede skærmene og lagde mærke til en metaldør, der rystede voldsomt på dens hængsler. Skærmen havde ingen lyd, men trods det kunne jeg høre metalraslen hele vejen herop på tredje sal. Jeg stod lammet og bare så på skærmen. Døren brød op og afslørede et dybt mørke bag den. Noget gik langsomt ud af mørket og løftede sit blik op mod kameraet. Jeg følte, at den stige på mig igennem skærmen. Langsomt gik den uden for kameraets synsfelt, og jeg kunne igen se væk. Den var stor og havde opsvulmede muskler. Et af dens ben bøjede bagud, hvilket var grunden til, at den gik langsomt. Dens arme var af forskellige længde. Den var komplet hårløs og havde et rædselsfuldt udtryk frosset fast i ansigtet. Regel nummer 2. Gå direkte til dit kontor. Du kan gå hvilken som helst vej du vil, så længe du går forbi isolationscellerne og hilser på Greg. Hvis du glemmer dette, vil Greg bryde ud, og det ønsker vi ikke sker. I tilfælde af, at du glemmer det, skal du ringe til sygeplejerskerne og bede dem om at bedøve ham og bringe ham tilbage til sin celle. Jeg havde forestillet mig Sunny Hills Asylum med at fyldt med patienter, men de var alle sammen normale mennesker, på nær Greg. Han var en smule anderledes. Mere speciel. Født af en besat mor, der var en del af en kult. Greg havde arvet hendes styrke og vildskab, men kulten havde ikke været venlig over for Greg, i det han voksede op. De havde tvunget ham til at deltage i ritualer, som skulle tvinge hans kræfter frem, hvilket resulterede i en myriade af mentale problemer. Og da kultisterne endelig fik, hvad de ville, resulterede de i, at han slagtede dem alle. Han var blevet fundet af myndighederne et par måneder senere og anbragt her. Alt det her vidste jeg selvfølgelig, da jeg havde fundet på det hele selv. Greg var ikke virkelig. Eller der var ikke meningen, at han skulle have været det. Men det sørgelige ved det hele var, at jeg havde forestillet mig ham i en søen på bare en lille bid af medmenneskelighed og følelse af, at der bare var én i den her verden, der brød sig om ham. Bare så han kunne holde fast i det sidste, som gjorde ham normal og rolig. Det, at jeg havde brudt den regel, gjorde mig trist. Greg fortjente ikke det her. Han fortjente bedre. Det eneste gode ved det var, at Greg ikke ville komme og lede efter mig specifikt. Han ville blot vandre rundt i gangene, til han blev fanget igen. Jeg var fristet til at gå ud og lede efter ham på egen hånd, bare for at rette op på min fejl. Men jeg vidste, det ville være en dårlig idé. Så jeg rodede igennem skufferne for at finde en radio. Jeg fandt radioen. Hallo, kan nogen høre mig? Spurgte jeg, i det jeg holdt knappen nede. Greg er brudt ud, og jeg har brug for at holde sygeplejersker til at tage sig af det. Forstået, svarede en kvindelig stemme.
Bliv hvor du er. En sygeplejerske vil blive sendt afsted og indfange Greg. Der var intet andet end stilhed efterfølgende. Jeg trak vejret dybt. Okay, nu er der taget hånd om det. Så jeg fortsatte med at læse listen af regler, bare for at genopfriske min hukommelse og måske finde en forklaring på den her sindssyge situation. Regel nummer 3. Når du sidder på kontoret, så tjek skærmene hver 30. minut og rapporter alle abnormaliteter til vagten. Udover sygeplejerskerne og vagten, er alt andet i gangen end abnormalitet. Godt tænkte jeg for mig selv. Det gør jeg allerede. Eller rettere halvdelen af det. Jeg var usikker på, at det at kalde vagten var en god idé, da jeg ikke var indskrevet i logbogen. Men jeg besluttede mig for at krydse den bro, når jeg nåede til den. Regel nummer 4. Hvis vagten kommer for at tjekke op på dig, så se ikke på ham. Svar kun på hans første spørgsmål, lige meget hvad det er. Tal ikke med ham yderligere, da han vil prøve at få dig til at tale. Efter 10 minutters tid forlader han dig igen. Jeg var ret sikker på, at jeg kunne ignorere den her regel for i aften. Hvis vagten kom efter mig, ville det ikke være for at stille mig spørgsmål. Med hensyn til selve spørgsmålene, så havde jeg ikke noget specifikt i tankerne, da jeg skrev den her regel. Jeg tænkte, at vagten ville stille tilfældige, men dybt personlige spørgsmål, kun for at provokere dig. Hvad der ville ske, hvis man ikke svarede, eller svarede på mere end et spørgsmål, vidste jeg ikke. Jeg havde ikke tænkt så langt, og det skræmte mig. Jeg lagde papir på bordet og kiggede på skærmen for at se, hvordan det stod til med Gregs flugtforsøg. Jeg kiggede på uret, der hang på væggen. Der var kun gået en halv time, og natten var stadig ung. Jeg så vagten patruljere korridoren, men kendte ikke stedet godt nok til, at jeg kunne se, hvor han var henne i bygningen. Det gik op for mig, at det her det var skidt. Uden den viden ville jeg ikke vide, hvor tæt på han var. Kort tid efter fandt jeg sygeplejersken, der var blevet sendt ud. Hun var... Jeg skammer mig lidt over at sige det. Men det var sådan, jeg havde forestillet mig det. Jeg havde ikke forestillet mig, at alt det her ville blive virkeligt. Hun var en lille kvinde med kurvene på alle de rigtige steder, og en lovkort sygeplejerskeuniform, der mere hørte hjemme i en voksenfilm end på et hospital. Det eneste, der stod ud, var hendes ansigt. Bleg som et spøgelse, sorte læber og øjne, der var syet sammen, samt tilfældige ar på ansigtet. Jeg er meget basic, når det kommer til horror, okay? Jeg er ikke en kender, og jeg vil ikke lade som om, jeg er. Men kort sagt, så alle sygeplejerskerne sådan ud. Blot med nogle små ændringer imellem dem. De har ingen navne eller numre, så man kan ikke kende den ene fra den anden. De har et sammensmeltet sind med det ene formål at tilbageholde alle, de finder på gangen. På nær vagten. Men lige præcis den her sygeplejerske var en stor hjælp. Og ikke kun fordi hun indfangede Greg. På sin vej gik hun forbi elevatoren. Jeg vidste, hvor den lå, så jeg brugte hende til at kortlægge bygningen. Jeg fulgte hende fra skærm til skærm og videre til den næste, imens jeg tegnede et mentalt kort over de steder, hun gik. Og langsomt fandt jeg ud af, hvor kameraerne sad. Det gik der en god portion af natten med, nærmere 2 timer. Hun virkede ikke til at have travlt med at finde Greg, eller også skulle jeg måske have givet nogle flere detaljer, da jeg foretog opkaldet tidligere. Jeg forfyldte også mine andre opgaver og holdt et skarpt øje med de andre skærme, på udkig efter abnormaliteter, samtidig med, at jeg holdt øje med Greg og vagten. Min opmærksomhed var strukket ud over det hele i et forsøg på at holde øje med alt det, der foregik, at jeg ikke lagde mærke til skærmen, der var blevet fyldt med statisk støj. Det var først, at den statiske støj begyndte at sprede sig ud over skærmen og opsluge selve TV'et, at jeg så det. Da jeg opdagede det, havde den allerede spredt sig til naboskærmen omkring den. Jeg samlede papiret op i panik og læste reglerne igen. Regel nummer 5. Ser du en statisk abnormalitet på skærmen, skal du kontakte IT-afdelingen og forlade rummet med det samme. Gå igennem bygningen i præcis 15 minutter. Efter det burde abnormaliteten være fikset. Det var dårlige nyheder. Jeg vidste, hvad den statiske støj ville gøre. Den ville sprede sig igennem rummet og opsluge alt på sin vej. Hvis den rørte mig, ville det... Lad os bare sige, at det ikke ville være godt for mit helbred. Plus det, at den ikke ville stoppe med mit kontor. Den ville fortsætte med at sprede sig ud i bygningen, indtil IT-afdelingen tog sig af det. Jeg sprang op af stolen og greb radioen og gik imod døren. Jeg stoppede op med den ene hånd på håndtaget, imens jeg tænkte på, om jeg skulle foretage opkaldet herfra. Selv med den statiske abnormalitet, der bredte sig, så var rummet her stadig mere sikkert end korridoren. Jeg tog radioen op og trykkede knappen ind. Hallo, sagde jeg, imens jeg fumlede med radioen. Jeg har brug for IT-afdelingen,
Det er en nødsituation. Jeg prøvede et par gange mere, inden nogen svarede. En træt stemme brød radioens stillhed. Den lød irriteret og en smule frustreret over at blive forstyrret. Hvad er problemet? Spurgte en stemme. Det lød som en ung mand. En af skærmene er fyldt med statisk støj, stammede jeg nervøst. Og nu spreder den sig ud i rummet. Åh ja, svarede fyren, som om han kedede sig. Du kender proceduren for den her situation, ikke? Forlad rummet i 15 minutter, indtil der er taget hånd om problemet, ikke? Præcis, svarede stemmen. Jeg er på vej, og jeg håber, I kan støde ind i dig på kontoret. Jeg kan fikse skærmene, men ikke mennesker. Forstået, svarer jeg. Jeg kiggede på skærmene en sidste gang. Halvdelen af dem var nu opslugt af den statiske støj. Jeg kunne se vagten patruljere på den nederste etage, men Greg og sygeplejersken var ingen steder at se. Fuck. Jeg forlod rummet stille. Korridoren var tom, men jeg kunne ikke blive her. Reglen var klar. Jeg måtte bevæge mig i 15 minutter, så jeg besluttede for at tage chancen og finde et skabt sted at gemme mig i. Efter hvad jeg havde forestillet mig om stedet, så stod der skabe spredt ud på de forskellige etager på nær denne, da den havde mit kontor, samt sygeplejerskernes pauserum, samt andre forskellige rum, men ingen skabe. Jeg gik langsomt hen imod trappen og ned ad den et trin ad gangen, alt imens mine øjne og ører var på udkig efter den mindste bevægelse. Bygningen var mørkelagt. Jeg var sikker på, at kameraerne havde en form for nattesyn, der gjorde, at jeg kunne se, hvad der foregik klart og tydeligt. Men herude i gangen var jeg stort set blind. Men efter et stykke tid vendte mine øjne sig til mørket. Jeg kunne se lidt mere, men ikke meget. Jeg nåede anden sal og fandt en gang med en masse døre. Men jeg vidste ikke, hvilken en af dem, der var skabet, som jeg desperat ledte efter. De fleste af rummene var til patienterne, men de var låst om natten, og det var skabsdøren ikke. Så jeg prøvede dørene en efter en. Jeg var halvvejs nede af korridoren uden held. Alle dørene var låst. I det jeg forlod den sjette dør og gik over mod den syvende, så jeg en skygge komme om hjørnet for enden af gangen. En lille skygge kom gående med en snært af gadedrenge løb i hendes gang, som om hun skibede glad gennem en blomstermark og ikke det her helvedeshul. Jeg kunne ikke se hendes detaljer, men jeg vidste, det var en sygeplejerske. Jeg vidste, hun havde set mig, hvilket fik det til at løbe koldt ned ad ryggen på mig. Hey, råbte hun med sin mundt og høje stemme. Du må ikke være herude på gangen. Lad mig eskortere dig tilbage til dit værelse. Mit hjerte sprang op i halsen på mig og slog millionslag i minuttet. Jeg vendte mig om og løb alt, hvad jeg kunne. Jeg var ligeglad med, hvor jeg endte, så længe det var langt væk fra hende. Hey, stop, råbte hun efter mig. Jeg kunne høre hendes fodtrin mixe sig med mine i den tomme gang, i det hun løb efter mig. Løb ikke på gangen, du kommer bare til skade, råbte hun efter mig. Lad mig være, råbte jeg tilbage, i det jeg nåede trappen og sprang 4 trin ned ad gangen. Jeg er ikke en patient. Men det kan du blive, råbte hun tilbage. Jeg så mig tilbage, og så hun mig nået frem til trappen. Hun var som en gepard på stive idder. Sammenlignet med hende var jeg en snegl på sovepiller. Hun for ned ad trappen og lukkede hurtigt mellemrummet imellem os med en frygtelig fart. Jeg nåede inden og besluttede mig for at sige fuck it. Enten brækkede jeg begge mine ben, når hun fik fat på mig, eller også ville hun få fat på mig lige meget hvad. Hvis jeg sprang, havde jeg det i mindst en chance. Jeg landede og rullede rundt. Heldigvis skete der ikke noget med mine ben, så jeg fortsatte og ved næste trappeafsats gjorde det samme igen. Denne gang landede jeg på mit ansigt og op imod væggen. Jeg havde ikke tid til at vurdere mine skader, da sygeplejersken landede lige ved siden af mig, så jeg løb. Hun taklede mig bagfra, i det jeg skulle til at springe ud fra den sidste trappeafsats. Hendes styrke var fænomenal. Det var nok til at sende os begge igennem luften, i det hun greb fat i mig. Jeg nåede at vende mig rundt i sidste øjeblik, og endte med at lande ovenpå hende, så hun tog faldet for mig. Men det slog fuldstændig luften ud af mig. Så, sagde hun med en sukkersød stemme, i det hun skubbede mig af. Jeg rullede væk og satte mig på knæ i det, jeg hjælpeløst hæv efter vejret. Du er jo kommet til skade, sagde hun. Jeg sagde jo til dig, at du skulle løbe på gangen. Imellem mine tårer af frygt så jeg op på hende. Hun rejste sig op uden problemer og trak en kanyle frem. Her, sagde hun og pegede kanylen imod mig. Jeg forsøgte at kravle væk fra hende, men jeg vidste, at jeg ikke kunne slippe væk. Det her vil hjælpe dig til at falde til ro, og så finder vi et værelse til dig. Prøvede jeg at sige, men jeg havde ingen luft i lungerne. Hun trådte på min fod for at stoppe mig og lænede sig ind over mig.
Med sin frie hånd greb hun fat i min, med en sådan kraft, at jeg troede, hun havde brækket mit håndled. Jeg kunne ikke komme fri fra hendes greb. Nålen rørte min hud og var klar til at bryde igennem den og ind i min blodåre. Men et dyrisk skrig stoppede hende. Vi stoppede begge to og så ned ad gangen og så Greg vælte imod os. Inden nogen af os kunne nå at reagere, slog han sygeplejersken væk. Hun fløj ind i væggen med en sådan styrke, at det efterlod et mærke i den. Shit, Greg er stærk. Stærkere end jeg havde regnet med. Han rakte ned og fik fat i mit ben. Jeg blev løftet op, så vi var i øjenhøjde med hinanden. At hænge omvendt med hovedet nedad, alt imens mine lunger stadig hæv efter luft, fik man næsten til at skide bukserne af skræk. Hey, stor fyr, hvad så? Fik jeg fremstammet. Greg stoppede op, mens han stirrede på mig. Han tiltede sit hoved og stirrede på mig som et vildt dyr, der undersøgte sit bytte. Dig, ven? Spurgte han. Hans stemme var dyb og grov, men jeg kunne føle varmen i den. Ja, fik jeg fremstammet. Jeg er en ven. Gør mig ikke noget, okay? Greg så forundret på mig over mit svar, uden at gøre mine til at sætte mig ned. Jeg var bange for, at han ikke forstod mig, og måske ville dræbe mig som svar. Men hans læber begyndte at forme sig til et smil. Ven, råbte han med glæde. Greg, har ven! Han hoppede op og ned og viftede med armene, så jeg fløj rundt som en kludedukke. Greg har ven! Greg har ven! Sang han med glæde, idet han sænkede mig ned på gulvet en smule hurtigt. Jeg kunne mærke min hals og skulder tage slaget. Heldigvis ikke alvorligt. Greg slap mit ben, og jeg rejste mig en smule forslået op. Hvad er navn, ven? Spurgte Greg forventningsfuld. Det tog mig et øjeblik at forstå, hvad han sagde, da han ikke talte rent. Mark, svarede jeg, da jeg endelig forstod, hvad han sagde. Mark, råbte Greg tilbage. Mark, ven. Tæt nok på, store fyr, svarede jeg. Selvom jeg burde have været mere bange for ham i situationen, så var jeg det ikke. Trods hans udseende, så var Greg virkelig en rar person. En person, som livet bare havde behandlet uretfærdigt. Greg, Mark, lege, råbte Greg, men blev afbrudt. Sygeplejersken taklede mig ud af det blå og sendte mig i gulvet. Jeg har spillet fodbold i high school. Tro mig, jeg blev taklet af store fyre før. Men det var intet i sammenligning med hende. Jeg tvivler på, at en professionel spiller kunne takle mig så hårdt. Jeg landede et par meter væk, nu også med brandmærker tilføjet til listen over skader. Jeg så op. Sygeplejersken stod ansigt til ansigt med Greg. Ikke skadet, ven, råbte han til hende. Hans vilde udbrud rørte hende ikke på nogen måde. Hun trak kanylen frem, og jeg tænkte for mig selv, at det havde bare været bedøvelser til en elefant, hun havde i den. Greg prøvede at slå ud efter hende igen, men hun dukkede sig med en fart og ynde, der kom bag på mig. Hun greb hans arm og forsøgte at holde ham i ro. Greg svang sin arm op og holdt ind mod luftet. Hun mistede sit greb og faldt ned på gulvet. Hvor stærke er de her freaks, tænkte jeg for mig selv, og hvor sejlivet er det lige. Sygeplejersken rejste sig, som om intet var sket, og sprang op på ham. De to slogs vildt i gangen, men de virkede begge til at være lige stærke, og der var ingen klare vindere. Det gik op for mig, at mens de to slogs, var der ingen, der holdt øje med mig. Så jeg besluttede mig for, at det her det var min mulighed for at komme væk. Jeg kravlede væk på alle fire, men deres vilde kamp nåede mig, så jeg rejste mig op og løb. Jeg måtte dukke mig for slag og spark, og på et tidspunkt fløj sygeplejersken ind i væggen ved siden af mig, i det jeg nåede et hjørne. Jeg følte min hud krybe sammen, da jeg så ned på hende, og hun rakte ud efter mig. Heldigvis greb Greg fat i hende og trak hende ind imod sig. I det de to kæmpede som to mytologiske væsener, løb jeg om hjørnet. Jeg nåede ikke mere end 10 skridt, før jeg løb ind i noget, der sendte mig i jorden. Langsomt så jeg op, og til min rædsel så jeg op på den høje skikkelse af vagten. Hvad er det her for en larm, spurgte han, trods det han ikke havde nogen mund. Jeg sagde ikke et ord. Jeg rejste mig op og løb alt hvad jeg kunne tilbage mod Greg og sygeplejersken. Stop, råbte vagten bag mig, inden han satte efter mig. Heldigvis var han ikke så hurtig som sygeplejersken, men lå stadig bag mig. Greg og sygeplejerskens kamp havde nået receptionen, og jeg fandt ham i gang med at smadre hendes hoved ned imod bordet i receptionen. Identificer dig selv, gentog vagten bag mig. Jeg besluttede mig for at sige fuck it og løb over imod udgangen. Til verden udenfor, der var mindre fyldt med den galskab, der flød igennem bygningen her. Jeg vil starte min bil og køre væk uden at se mig tilbage. Men kun et par skridt væk fra døren greb vagten fat i kraven på mig.
Han trak mig tilbage med en sådan kraft, at jeg kort mistede vejret, alt imens han lavmænd mumlede et eller andet for sig selv. Mark, råbte Greg, i det vagten gjorde sig klar til at smide mig ned på maven. Jeg så et glimt af Greg. Han havde kanyler stikkende ud over alt på kroppen, og de var alle trykket ned. Han bevægede sig langsomt, og hans øjne var sløret. Han løb imod vagten og slog ham væk. Vagten ramte væggen med et brag. Løb, råbte Greg og greb mit ene ben. Ven, vær sikker. Og med det kastede han mig igennem vinduet. Jeg fløj igennem det og landede på jorden udenfor i en regn af glasgård. Greg Stone havde været hjælpsom i forhold til at formode den forestående fare, men det havde ikke været godt for min krop. Jeg var godt gennembanket. Mit ansigt og hænder var ubeskyttet, så de var dækket af en masse små snit, og mine ben gjorde ondt efter at være blevet brugt som en kludedukke. Jeg lagde mig på jorden for at få vejret, inden jeg igen var tvunget til at bevæge mig. Efter et par minutter hørte jeg et højt brag inden for bygningen, og det gik op for mig, at det var Greg. Bedøvelsen havde endelig fået buk med ham. Snart fulgte lyden af hans krop, der blev slæbt hen af gulvet. Jeg ønskede at rejse mig op og løbe ind for at hjælpe ham, men jeg vidste, det ville være det rene selvmord. Jeg rejste mig langsomt op, og som jeg havde frygtet, havde mine ben problemer med at understøtte min vægt. Jeg tænkte på at løbe ud og prøve at starte min bil. En beslutning, der var bygget på frygt. Det var en dårlig plan, men den eneste, jeg havde. Men så kom jeg i tanke om skabningerne omkring bilen. Jeg havde brug for tid til at starte bilen op. Tid, jeg ikke havde. Jeg kunne høre dem bevæge sig rundt ude på parkeringspladsen, og der var mange af dem nu. Så jeg måtte vel indenfor igen. Jeg rakte ned i lommen, i det jeg huskede, jeg havde puttet listen i lommen, inden jeg forlod kontoret. Jeg trak den frem og foldede den ud. Regel nummer 6. Hvis du støder ind i sygeplejerskerne, så løb. Gem dig så snart du er uden for synsvide, og vent på, at de bevæger sig væk. Når du er på kontoret, så hold øje med skærmene. Nærmer de sig kontordøren, så gem dig under skrivebordet. Well, den regel var pænt ubrugelig nu. Regel nummer 7. Interager ikke med patienterne. Stil dem ingen spørgsmål eller svar på nogen af deres. Og for guds skyld, lav ingen aftaler med dem. Regel nummer 8. Hvis du hører skrig, så ignorer dem. Hvis skrigene kommer nærmere, ignorer dem endnu mere. Brug eventuelt høretelefoner til at blokere for dem. Skrigene vil ikke komme ind på kontoret, medmindre du lukker dem ind. Så lad være med det. Skrigene ville kun ske, hvis jeg befandt mig på kontoret. Og ligesom med vagtens stemme, så kom de ud af ingenting. De vil starte et sted i bygningen og bevæge sig imod kontoret, kun for at stoppe lige ud foran og blive hængende i 10-15 minutter. Hvis du ignorerede dem, var alt de ville gøre dig måske en mere smule bange. Men som de vokser sig højere og højere, vil nogen måske prøve at stikke af, eller prøve at finde ud af, hvor de kom fra. Og hvis du åbnede døren og lukkede dem ind, vil de gøre meget mere end bare skræmme dig. De vil opsluge dig som en sværm af bier. De vil følge dig overalt og langsomt stige i volumen. Jeg ved ikke meget om den menneskelige anatomi og hvordan lyd påvirker den, men mit bedste gæt vil være, at dine trommehinder vil være det første, der forsvandt. Derefter dine øjne, da de er forholdsvis bløde. Skrigene vil derefter blive så høje, at de til sidst vil ødelægge dine knogler. Det vil selvfølgelig tage tid, og hvert minut vil være et komplet smertehelvede. Og nåede du dertil, vil det bare være nemmere at finde et vindue at springe ud af. Regel nummer 9. Forlad ikke bygningen, før din vagt er forbi. Regel nummer 10. Hvis du forlader bygningen før tid, må du under ingen omstændigheder forlade haven. Så hurtigt som muligt, som du kan, kom indenfor igen. Alle døre og vinduer vil være låst, så kald på vagten, og han vil lukke dig ind. Jeg lod et dybt suk undslippe. Jeg havde ingen intentioner om at forlade haven, da jeg ikke havde den store lyst til at se, om jeg kunne løbe fra skabningerne i skoven. Men jeg kunne heller ikke kalde på vagten, eller bryde ind igennem et af vinduerne, uden at vagten ville blive alarmeret af lyden. Det eneste alternativ var igennem kælderen. Hvis det at være udenfor var slemt, og det at være indenfor med sygeplejerskerne værre, så var kælderen på et helt andet level. Jeg stod lidt og tænkte for mig selv om, hvad jeg skulle gøre, da en stor sten på størrelse med en vandmelon faldt ned fra himlen og landede lige ved siden af mig. Hvad helvede, råbte jeg for mig selv, i det jeg gik over mod kælderen. Flere sten kom flyvende, alle store nok til at knuse mig.
Væsnerne i skoven var åbenbart blevet utålmodige og ville gøre det af med mig på den ene eller den anden måde. De var bange for at komme ind i haven på grund af vagten. Det var jeg sikker på. Det gik op for mig, at de brugte lyd til at sigte efter mig, da de ikke kunne se mig på grund af hegnet. Jeg nåede siden af bygningen uden at blive ramt og fandt lugen, der førte ned til kælderen. Den var låst. Fuck, tænkte jeg for mig selv. Det at skrive og finde på regler gjorde, at jeg havde glemt at tilføje til nøgler, der kunne bruges overalt. Jeg troede, jeg var løbet tør for held, lige indtil en stor sten landede ved siden af mig med tung bump. Jeg stillede mig på lågen og trak vejret dybt, inden jeg gjorde mig klar til at udføre min plan. I sigte af helvede til, råbte jeg ud i nattemørket. Ordene havde knap nok forladt min mund, inden jeg så stenene flyve over hegnet. Jeg nåede kun lige at flytte mig, inden stenen ramte lågen med en metallisk lyd. Men intet skete. Den var stadig låst. Er det alt, jeg har, råbte jeg højlydt. De småsten greb jeg med den ene hånd på ryggen. Endnu en sten kom flyvende og ødelagde lågen ned til kælderen. Tak, tabere, råbte jeg, i det jeg bevægede mig indenfor. Luften, der invaderede min næse, stank af rådenskab og mug. I loftet hang der en lyspære, men lyset fra den blev dæmpet af et tyk glas støv. Jeg kunne knap nok se en hånd foran mig, og min ben ville ikke skynde på mig, så jeg humpede mig frem med den ene hånd på væggen, alt imens jeg ledte efter udgangen. Kælderen i sig selv var enorm, og små gange løb på kryds og tværs, samt mystiske rum, der ændrede sig selv hver nat. Det at finde vej hernede ville altid være svært, lige meget hvor mange gange man gjorde det. Men ingen normal person ville ønske at være hernede mere end en gang. Men det værste ved det hele var, at jeg aldrig havde forestillet mig, hvad der specifikt var i disse mystiske rum. Så de kunne indeholde hvad som helst. Halvvejs ned ad gangen dukkede det første rum ud af mørket. Jeg bevægede mig langsomt over imod det. Jeg havde mest af alt lyst til bare at kunne forbi det, men jeg vidste, at udgangen kunne være derinde, så jeg måtte løbe risikoen. Mine hænder foldede sig om det kølige metal på dørhåndtaget, og jeg åbnede langsomt døren op. Dørens hængsler skreg ud i gangen, i det jeg åbnede den og kiggede indenfor. Rummet var stort og meget varmere end gangen. Jeg tog et forsigtigt skridt indenfor, klar på at løbe ved den mindste tegn på fare. Væggene på begge sider af rummet var fyldt med kobberrør, der krydsede hinanden på kryds og tværs. Og foran mig stod et bæst af en kedel, der næsten havde brændt sig igennem sit brændsel, der opvarmede hospitalet. Jeg rakte mine hænder frem og trådte nærmere, da jeg først nu havde opdaget, at mine fingre var kolde. Det var først, da jeg kom tættere på, at jeg lagde mærke til manden, der lå og sov i en stol, der stod ved siden af kedlen. Forskrækket trådte jeg et skridt tilbage og lod et gisp undslippe. Manden åbnede sine øjne og gned søvn ud af dem, inden han så direkte på mig. Åh, endelig, sagde han med en hæs stemme. Endelig har de sendt noget frisk brændsel herned. Hvad? Udbrød jeg. Men han svarede mig ikke. Han rejste sig blot fra stolen, åbnede kedlen og rodede lidt i gløderne, inden han vendte sig op imod mig. Kom nu, sagde han utålmodigt. Hop ind. Du vil få varmen derinde, og så vil kulden være væk. Hans stemme var så beroligende, at jeg ikke tvivlede på ham. Han lød ikke som en af de her skabninger, det her sted har affødt. Han lød mere som en far, der talte til sin søn. På et øjeblik forsvandt alt fornuft fra mit sind, og jeg følte mig koldere, end jeg nogensinde havde følt før. Jeg tog et skridt frem. Så endnu et. Og så endnu et mere. Alt imens mandens beroligende øjne kiggede på mig. Han lagde sine hænder på min skulder og hjalp mig det sidste stykke. I det øjeblik følte jeg virkelig, at det var det rigtige at gøre. Og jeg er 100% sikker på, at en person, der ikke havde været så viljestærk som jeg selv, ville brænde op i kedlen. Men den nat havde jeg set en masse lort, og det havde ændret mig. Selvom jeg var under indflydelse af manden, så var der en lille del af mig, der kæmpede imod. Da jeg kom nærmere kedlen, så jeg, at gløderne ikke var kul, men forkullede knogler. Du er der næsten, sagde manden, imens han skubbede mit hoved frem. Uden nogen advarsel vendte jeg mig om og slog en albue i hovedet på ham. Han trådte fortumlet et par skridt tilbage, inden han faldt om på gulvet. Jeg løb alt, hvad jeg kunne hen imod døren, der havde lukket sig bag mig, i det jeg var trådt ind i rummet. Jeg sprang igennem luften, skulderen først, i et forsøg på at åbne den. Det eneste problem var bare, at døren åbnede indad, så jeg landede fladt på gulvet, alt imens smerten skød igennem min skulder. Kom så ind i kedlen, råbte den gamle mand. Jeg så mig tilbage og så, han var tilbage på sine fødder, med en jerndrager i den ene hånd.
Jeg rejste mig op og åbnede døren, og nåede med nød og næppe at undgå hans forsøg på at spide mig med jerndrageren. Hans skrøbelige udseende viste sig at være løgn, så meget blev klart, da han ramte metaldøren i stedet for mig og penetrerede den uden problemer. Jeg spildte ingen tid at løbe ned ad gangen, i håb om at finde udgangen, inden jeg blev forvandlet til menneskelig brændsel. Jeg kunne høre den ældre mand eftersætte mig, i det han havde fået sin jerndrager fri af døren. Et T-kryds kom imod mig længere fremme, og jeg besluttede mig for at dreje til venstre. 10 meter længere fremme så jeg en blindgyde. Jeg vendte mig om, og nåede med nød og næppe lige at undgå den gamle mands forsøg på at spide mig endnu en gang. Jeg fortsatte med at løbe. Denne gang havde han lidt større problemer med at frigøre jerndragen fra væggen. Så heldigvis for mig kom han bagud. Jeg rundede et hjørne og kom ud af hans synsfelt og blev mødt af endnu en dør. Uden at tænke mig om, åbnede jeg den. Jeg ville gemme mig for ham, inden han nåede frem. Jeg sank sammen op ad døren. Den her nat var ved at udvikle sig til noget, jeg ikke kunne håndtere. Alt jeg ønskede var bare at falde sammen på gulvet og aldrig rejse mig igen. I det jeg faldt mere til ro og fik min vejrtrækning under kontrol, gik det op for mig, at kulden i min krop var væk, og varmen fra min udfoldelse bredte sig ud min krop. Hallo? Jeg kunne høre nogen kalde længere ned ad gangen. Det her sted gav bare ikke op. Jeg ventede ikke for at se, hvad det var, der havde kaldt. Jeg sprang op, åbnede døren og løb ud på gangen. Der er du jo, brændsel, råbte den gamle mand, i det han kastede sig frem imod mig. Det var på det her tidspunkt, at jeg lagde mærke til, at han sigtede dårligt. Han ramte ved siden af og gennemboede i stedet for en af sygeplejerskerne, der åbenbart havde fulgt efter mig. Mere brændsel, råbte han, i det hans krop ramte gulvet. Jeg løb og så mig over skulderen i et splitsekund. Den gamle mand lå i front efterfulgt af en håndfuld sygeplejersker, der alle havde kanyler i hånden. Jeg havde håbet på, at de ville bedøve ham. Så havde jeg en mindre at tænke på, men det skete selvfølgelig ikke. Herre, ikke løb på gangen. Vi kan finde et passende værelse til dig, råbte sygeplejerskerne. Deres skrig ekkoede bagfra og skubbede mig frem, trods min udmattelse og sorg. Vi løb tilfældigt igennem de snoede gange af kælderen, og jeg åbnede hver en dør på min vej, i håb om at finde udgangen i en af dem. I et af rummene så jeg et krematorie. Rummet var fyldt med borgere, der var dækket af laner, der skjulte rådne og oppustede kroppe under dem. Bagerst i rummet var selve krematoriet. Men det så ud, som om det havde været i brug længe. Jeg så ikke flere detaljer, da kroppene pludselig rejste sig op og løb imod døren. En sygeplejerske råbte bag mig og prøvede på at takle mig. Jeg dukkede mig, og hun fløj hen over hovedet på mig og ind i armene på et af dine. Hurtigt lukkede jeg døren. Skrig af smerte lød fra sygeplejersken. Og lyden af syg nydelse lød for Line. Men jeg blev ikke for at finde ud af mere. Jeg fortsatte med at løbe. Endnu en dør. Endnu et mysterie. Selv et stykke væk kunne jeg under døren se de vivlende tentakler af ren mørke vifte rundt i luften. Min hånd greb håndtaget, i det jeg løb forbi, og jeg hiv døren op bag mig. Et hurtigt blik over min skulder afslørede tentaklerne farer ud og grib fat i to af sygeplejerskerne, inden de blev halet ind i rummet. Efterfulgte døren, der smækkede i af sig selv. Nu var der kun to sygeplejersker tilbage og den gamle mand. Men tre var stadig for mange, og jeg kunne måske løbe et par minutter mere. Jeg havde brug for at ryste dem af mig, inden jeg kollapsede helt. Jeg nåede endnu et kryds og løb til venstre og kom ud af deres synsfelt. Lidt længere fremme kom endnu et kryds, og jeg drejede skarpt til højre og fandt den dør, jeg åbnede forsigtigt. Intet råbte af mig eller angreb mig, så jeg gik ud fra, at jeg var forholdsvis sikker. Jeg pressede mit øre imod døren og lyttede. Der var intet at høre. Jeg var sluppet fra dem. Jeg faldt sammen på gulvet og hev grådigt efter vejret. Rummet, jeg befandt mig i, var bedre oplyst end gangen, og rundt omkring stod skabe med flasker og kasser. I midten af rummet stod et gammelt rusten operationsbord med et ødelagt ovenlys og et bord med medicinske instrumenter på. Langsomt gled mit blik op, og rædslen fyldte mig. Det første, jeg så, var en hånd, der stak ud fra bordet. Hånden var spændt fast til bordet, men det var ikke det værste. Et par skræmte øjne stirrede på mig ud fra mørket og så direkte på mig. Jeg kravlede hen til bordet på alle fire og løftede mig op. Kvinden, der var bundet fast til det, prøvede at skrige, men hendes mund var gækket til. Alle hendes lemmer var bundet fast til bordet, og hun bar den samme lille uniform, som sygeplejerskerne gik med. Jeg gør dig ikke noget. Jeg prøvede at få hende til at falde til ro. Jeg er ikke en af de der freaks.
Jeg er fanget her ligesom dig. Vær helt stille. De leder efter mig udenfor, hvisker jeg til hende. Hun nikkede med hovedet, og jeg trak stoffet væk fra hendes mund. Hendes bryst rejste sig hurtigt op og ned, indtil hun trak vejret dybt. Men hun sagde ikke en lyd. Tak, hviskede hun stille til mig. Please få mig ud herfra. Sygeplejerskerne kan komme tilbage hvert øjeblik, det skulle være. Jeg begyndte at bearbejde knudene omkring hendes fødder, men de var for stramme. Da det gik op for mig, at jeg kunne løste dem var en hjælp, undersøgte jeg et lille bord ved siden af, for at se, om der var noget, jeg kunne bruge til at få en fri med. De fleste af værktøjerne var rustne, men jeg fandt en skalpel, der så ud til at være skarp nok. Hvad sker der? Hvordan er du havnet her, spurgte jeg, imens jeg skar i rebet. Jeg så en annonce i avisen, der stod de lige efter sygeplejersker til nattevagter. Så jeg kom her for at tjekke det ud, og inden jeg vidste af det, blev overfaldet den her høje, ansigtsløse ting. Kort tid efter kom sygeplejerskerne og bedøvede mig, og så vågnede jeg op her. Hun fortsatte med at tale, men da jeg var så koncentreret om at skære rebene over, hørte jeg ikke så meget af det. Jeg fangede dog lidt. Hendes navn var Charlotte, og hun havde sagt sit job op på hospitalet på grund af pandemien, fordi hun havde været bange for at blive smittet. Men hun ønskede stadig at hjælpe folk, så hun havde let efter et job, hvor hun kunne hjælpe de ældre eller handicappede. Hun var en god person, der ikke fortjente det her. Lidt ligesom Greg. Hvilket gjorde, at jeg ville se det her til ende. Men jeg kunne ikke lægge flere kræfter i, da jeg var bange for at skære hendes håndled. Langsomt, men sikkert nåede jeg gennem rebet, og hendes hånd var fri. Jeg greb endnu en skalpel og lagde den i hendes frie hånd. Start på din anden hånd, så fortsætter jeg med benene, sagde jeg. Vi ved ikke, hvor meget tid vi har tilbage. Okay, svarede hun med en smule bekymring i stemmen. Hun greb skalpellen og gjorde, som jeg havde bedt hende om. Jeg begyndte at skære på rebet, der var om hendes venstre ben. Forhåbentlig var vi færdige samtidig og kunne i fællesskab arbejde på det sidste reb. Tid har det med at være forskruet, når du er fuldstændig stresset ud. Et sekund kan strække sig til flere timer, og timerne kan smelte sammen og føles som et sekund. Jeg var hurtigt færdig med hendes ben og så op. Hun havde stadig et stykke vej med hendes reb, så jeg fortsatte på det andet ben. Pludselig knædede døren bag os, og rent instinktivt slap jeg skalpellen og gemte mig under bordet. Jeg kunne høre Charlotte blive forskrækket og prøve at skynde sig, hvilket resulterede i, at hun skar i sig selv. Jeg kunne høre hendes gråd og råb om hjælp, i det sygeplejersken trådte ind i rummet. Sygeplejersken gik over til bordet uden at sige et eneste ord. Alt jeg hørte var Charlottes klynken og gråd. Jeg var komplet paralyseret, i det sygeplejersken kun stod under en halv meter fra mig. Der lød tumult over mig, men kun ganske kort. Sygeplejersken overmandede Charlotte, og jeg hørte en sygelig lyd, i det kød blev flået fra hinanden. Hendes hænder greb fat om bordet, og hendes knogler blev hvide. Hun forsøgte at trække sig selv væk fra bordet, i et forsøg på at flygte. Mine tårer trillede ned ad kinderne, i det Charlottes hoved hang ned lige foran mig. Hendes øjne stirrede dybt ind i mine. Alt jeg så var frygt. En frygt, jeg aldrig nogensinde har set før. En frygt, der fortæller dem, at lige meget hvad de gør, så kan de på ingen måde ændre deres skæbne. Undskyld. Undskyld, mumlede jeg svagt i en væsken. Blodet flød fra hendes overskåren hals, i det skalpellen slap sit tag i kødet og faldt til jorden. Livet forlod hendes øjne, og hendes pupiller udvidede sig. Sygeplejersken gik omkring bordet og hejste Charlottes lig op på bordet igen. Jeg beklager meget, sagde sygeplejersken, i det hun gik over til et skab og trak en kanyle frem. Men du vil ikke samarbejde under din introduktion. Men jeg tror nu stadig, du er kommet til at synes om stedet her. Du vil arbejde sammen med herr Greg, selvom han kan være en mundfuld. Men for det meste, så er han harmløs. Hun fyldte en kanyle med forskellige væsker. En svag melodi undslap hendes læber, i det hun begyndte at nynne for sig selv. Det her var min chance for at undslippe. Jeg er ked af det med Charlotte, men der var ingen grund til at risikere mit liv for et lig. Heldigvis havde sygeplejersken efterladt døren åben, så jeg kravlede langsomt på alle fire hen imod den. Jeg nåede hele vejen ud på gangen, uden at blive opdaget. Jeg så mig tilbage en sidste gang, og så sygeplejersken gå hen mod Charlotte og stikke kanylen i hende. Charlotte vred og vendte sig i samme øjeblik væsken blev skudt ind. Og efter lidt tid faldt hun til ro igen. Pludselig brød hun det sidste reb op, som var det ingenting, og så ned under bordet. I et kort øjeblik var jeg forhåbningsfuld og troede, at jeg havde fået en uventet allieret. Men så åbnede Charlotte sin mund og talte.
Er der noget galt, spurgte den anden sygeplejerske. Jeg svarede Charlotte. Hendes stemme var iskold. Vi har muligvis en patient, der løber omkring. Jeg stak af, inden Charlotte og den anden sygeplejerske kunne nå at se mig. Men kort tid efter satte jeg farten ned, da jeg ikke ønskede at lave så meget støj. Jeg udforskede kælderen i måske 15 minutter, inden det gik op for mig, at stedet var større i forhold til bygningen set udefra. Selv hvis du talte haven og alt det andet med, så var det stadig alt for stort i forhold til det. Men langt om længe fandt jeg endelig en ny dør. Nysgerrigt åbnede jeg den forsigtigt. Det sidste jeg ønskede var at støde på endnu en rede af sygeplejersker. Forsigtigt kiggede jeg indenfor og så til min overraskelse, at rummet var fyldt med mannequin-dukker. I et overnaturligt hospital. Hvorfor? Men der var ingen udgang, så jeg forlod rummet og fortsatte ned ad gangen. Et stykke længere ned ad gangen hørte jeg pludselig hurtige fodtrin. Jeg gik ud fra, at de ikke havde fundet mig nu, så jeg vendte mig om og gik tilbage, hvor jeg kom fra, i håb om, at jeg ville slippe fra dem. Men da jeg nærmede mig rummet med mannequin-dukkerne, vidste jeg, at det ikke ville ske. Jeg kunne høre flere fodtrin komme fra den modsatte retning, så jeg snimmer indenfor i rummet. Jeg kravlede ind imellem dem og lod hjørnet af rummet modsat døren og lagde mig ned. Trinene kom nærmere og stoppede lige ud foran. En sygeplejerske åbnede døren. I det øjeblik var jeg taknemmelig over, at jeg ikke havde sat øret imod døren for at lytte, som havde været min første indskydelse. Er der nogen patienter at se, spurgte den sygeplejerske bag hende. Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan ikke se nogen, svarede den første sygeplejerske. Okay, jeg går længere frem og fortsætter min søgen. Du bliver her og holder udkig, i tilfælde af, at han skulle komme forbi. Hun lukkede døren, og jeg trak vejret dybt for at slippe af med noget af min nervositet. Det her var slemt for at sige det mildt. Der var ingen vej ud. Hvad nu, hvis jeg bliver her resten af natten? De er jo trods alt nattevagter, og måske forsvinder de i morgen tidlig. Jeg var halvtilfreds med min plan. Jeg var klar på den mest sygeste plan, og det at lave den vildeste hjernegymnastik, så længe jeg kunne slappe af. Jeg lagde mig ned på siden, med ryggen mod væggen og ansigtet imod døren. Et par minutter gik med, at jeg bare stirrede på døren. Jeg kunne se sygeplejersken gå frem og tilbage uden for døren, som den mest dedikerede vagt verden nogensinde havde set. Min øjenlåg blev tungere, og inden længe faldt jeg i en slags mikrosøvn. Jeg tillod ikke mig selv at falde helt i søvn, da jeg ikke havde råd til at være bevidstløs på et sted som det her. Men stadig er søvnen en mægtig modstander, og med hjælp fra et forslået sind og trætheden i min krop, overvandt den mig til sidst. Jeg drømte ikke. Faktisk sov jeg ikke særlig længe. Søvnen var kort og blev afbrudt af en stemme fra min hofte. Jeg vågnede med et sæt og så mig panisk rundt. Herr Mark, lød stemmen. Er du der? Er du okay? Det tog lige et kort øjeblik, inden det gik op for mig, at det var Anna, og stemmen kom fra min radio. Jeg greb den, mens jeg rystende trykkede knappen ind. Hvad stille, visker, råbte jeg ind i den. Herr Mark, svarede Anna, imens hun ignorerede min forespørgsel. Du er stadig i live. Det er en behagelig overraskelse. Men du ser ud til at være i kælderen i øjeblikket. Jeg svarede jeg lavmældt. Jeg er fucking kælderen og blev jagtet af de her forfærdelige ting. Sproget, herr Mark, svarede Anna i en sukkersød tone, der sendte kuldegysninger gennem mig. Men lad mig høre. Hvad synes du om mannequinrummet? Jeg ved, du har en mild frygt for den slags, så jeg kunne selvfølgelig ikke lade være med at inkludere det i det. Ja, det er en ting, vi må have en lille snak omkring, svarede jeg. Og alt det her rod. Det er klart, svarede hun. Mød mig på mit kontor i stueetagen. Det er lige ved siden af receptionen over for elevatoren. Hun lagde på, inden jeg kunne nå at spørge mig til elevatoren, der ville føre mig ovenpå. Fedt, tænkte jeg for mig selv. Selvfølgelig er elevatoren den eneste vej ud herfra. Jeg trak listen frem og læste den næste regel. Regel nummer 11. Tag altid trappen, hvis du kan. Hvis du absolut må tage elevatoren, så vent et øjeblik, inden du forlader den. Hvis etagen, du kommer til, virker forkert, så er den det sikkert. Brug elevatoren til at bringe dig tilbage til den etage, du stod på, og ikke andre etager. Hvis nye knapper dukker op, så tryk ikke på dem. Det er bare fedt, tænkte jeg for mig selv. Jeg rejste mig og begyndte at kravle igennem mannequin-dukkerne. Hver gang jeg måtte røre en for at komme igennem den, sendte kuldegysninger ned ad ryggen på mig. Jeg var dog overrasket over, at sygeplejersken udenfor ikke havde hørt samtalen, men jeg valgte ikke at tænke yderligere over det. Halvvejs igennem rummet begyndte lyset i rummet at blive svagere og svagere. Nej. Rædselsslagen over at skulle navigere igennem rummet i totalt mørke skød ind over mig. Jeg kryb sammen på gulvet for at få et bedre udsyn til døren.
Jeg så med det samme de mørke tentakler skyde søgende ud fra skyggerne i rummet og langsomt glide frem imod mig. Jeg så dem nå foden af en af dukkerne, gribe fat om den og skyde ind i brystet på den. Dukken begyndte at røre på sig, og sorte blodår spredte sig ud over dens overflade. Da den var færdig med at inficere dukken, trak den sig tilbage og lod dukken stå på sine egne ben. Jeg sprang op og skubbede dukken til side og løb imod døren. Tentaklerne skød frem og begyndte at inficere resten af de livløse dukker. Da jeg nåede døren, fulgte samtlige dukker samt tentaklerne efter mig. Jeg rev døren op og løb lige ind i sygeplejersken. Men inden hun nåede at reagere, greb jeg hende om skuldrene og kastede hende ind i armene på dukkerne. Jeg løb alt, hvad jeg kunne, og stødte snart på flere sygeplejersker. Med et hav af væsner og mørke i hælene på mig, løb jeg. De skubbede og kravlede over hinanden for at få fat på mig, og inden længe var jeg på nippet til at kollapse og kaste mine lunger op. Men det var her, jeg så døren til elevatoren, for inden af gangen. De var åbne, og lyset ind i den var lokkende og inviterende. Jeg sprang ind og trykkede flere gange på knappen til stueetagen, imens jeg bedte til, at døren ville lukke sig hurtigt i. Det gjorde den lige i sidste øjeblik, og jeg hørte massen af sygeplejersker og mannekindukker ramme ydersiden af elevatoren, i det den steg op. Turen op var for kort til, at jeg kunne få vejret eller forberede mig selv mentalt. Døren åbnede med et ding, og jeg så lige ind i ansigtet på vagten. "Der er du din ballade med," jeg råbte den, og sprang frem imod mig. Jeg dukkede mig, alt imens jeg trykkede på knappen til kælderen på vej ud af elevatoren. "Nej, nej, nej," råbte vagten med frygt i stemmen, hvilket satte kælderen i perspektiv for mig. Dørene lukkede og tog vagten med ned for at møde den skæbne, der var tiltænkt mig. Nu da jeg vidste, hvad jeg ledte efter, kunne jeg ikke undgå at se den. Den store, udsmykkede egetræsdør, hvorpå der sad en gylden plade, og i centret af den stod der Anna Lilith. Kunne det være mere tydeligt, tænkte jeg for mig selv, i det jeg bankede blidt på døren. "Kom indenfor, herr Mark," svarede Anna indenfra. Jeg trådte forsigtigt indenfor. Hendes kontor var imponerende, og langt fra, hvordan resten af stedet så ud. Et stort vindue bag hende lod månelyset skinne ind og kastede et svagt lys over hendes ansigt. "Sæt dig ned, herr Mark," hun gestikulerede til stolen foran hende. "Jeg går ud fra, at du godt kunne bruge et lille hvil." "Jo," indrømmede jeg, i det jeg gik hen imod stolen. Anna lignede en hver anden kvinde, bortset fra, at hun nok ville få et par hoveder til at vende sig om. Hun så godt ud, men stadig almindelig. Brune øjne, sort hår sat op i en knold og et par klassiske briller samt en kort kjole og bluse. Forestil dig en typisk forretningskvinde, så har du et godt billede af hende. "Så hvad synes du som jobbet indtil videre, herr Mark?" spurgte hun. Jeg satte mig til rette i stolen. Mit hoved følte, som om det ville eksplodere. Tog hun pis på mig? "Det er fucking lort," råbte jeg, og jeg tabte fuldstændig den rest af besindelse, jeg havde tilbage. "Hvad fanden er det her for et sted, og hvad fanden er du? Hvad fanden?" Anna slog sin knyttede hånd i bordet, så den store egetræsplade flækkede flere steder, hvilket stoppede ordene i min mund. Huden på hendes arm og hele vejen op til hendes skulder blev rød, og lidt af hendes ansigt blev dækket af skæl af sort obsidian. Hendes tænder gik fra at være perlehvide til at være lange og skarpe. Hendes skinnende gule øjne kiggede på mig og fik mig til at kravle endnu længere ned i stolen. "Jeg sagde, pas på sproget, din lille lort," råbte hun i en dyb dæmonisk stemme. Jeg kravlede så langt ned i stolen, jeg var lige ved at vælte. Hun trak vejret dybt og tvang sin vrede væk. Åndede ud og lod en lille røgsky undslippe hendes bund. Hendes øjne blev igen brune, og kort tid efter var hun igen normal at se på. "Jeg har kun udvist dig respekt, herr Mark. Jeg mener ikke, det er unfair at bede dig om det samme." "Nej, nej, nej, det er det ikke," fremstammede jeg. "Undskyld." "Undskyldning er accepteret," svarede hun muntert. "Og nu da det er vejen, så lad os prøve igen. Hvad synes du om jobbet indtil videre, herr Mark?" "Det er skræmmende," svarede jeg, og glemte alt om de bandeord, jeg havde lyst til at smide hovedet på hende. "Jeg vil ud af det." "Åh," sagde Anna skuffet. "Jeg selv og min arbejdsgiver har ellers fundet dit arbejde yderst tilfredsstillende indtil videre, herr Mark." "Se på mig," sagde jeg og gestikulerede til min forstående krop. "Jeg har et vrag, og det her det var bare første nat. Jeg tror ikke, jeg kunne overleve nat mere." "Du skal nok blive bedre til det," forsikrede Anna mig. "Jeg er sikker på, at du bliver hos os, og med tiden bliver du en af vores mest betroede medarbejdere." "Hvorfor tror du det?" spurgte jeg. "Og hvad mener du med en af?" "Jeg er sikker på det, fordi du overlevede den første nat imod regler, du selv havde fundet på," svarede hun. "Det gør de fleste ikke."
Beklager, svarer jeg, men jeg vil stadig ikke ud af det her. Det er ikke noget for mig. Måske det her kan ændre din mening, svarede hun. Hun viftede med hånden, som straks brød i flammer. Da ilden og røgen havde lagt sig, holdt hun en konvolut, der mindede om den første, jeg havde fundet på mit dørtrin. Med et glimt i øjet rakte hun den til mig. Jeg åbnede den og fandt $500 ind i den. Jeg ønskede allermest at smide sedlerne på bordet og fortælle hende, at intet beløb var det her værd. Som om hun vidste, hvad jeg tænkte, stoppede hun mig, rakte ned i skuffen og trak endnu en konvolut frem og lagde den foran mig. Dette vil være din opgave for i aften, svarede hun og gestikulerede til, at jeg skulle åbne den. Men da du ikke fandt den i din lejlighed, har du ikke været stand til at afslutte den. Så vi vil være tvunget til at sende den til en anden forfatter i det tilfælde, at du siger op i aften. Jeg åbnede den, og en stak papir væltede ud. Mellem dem var en genkendelig oversigt over min lejlighed og en lang række lister med noter omkring mig selv og stedet, jeg boede. I det, jeg scannede dem, frøs mit blod til is, da det gik op for mig, hvad det var. Det var en trussel. En ren og skær trussel. Det her. Det er en, viskede jeg nærmest. I det chokket og rædslen overvældede mig. Ellers, sagde Anna, vi kan glemme den her opgave. Du kan tage pengene, vi tilbyder dig, og så kan du komme tidligt hjem i aften. Og så ser vi dig igen i morgen aften kl. 22. Tag dig endelig god tid til at tænke over det. Mit sind for i tusind retninger. Anna var en anden slags dæmon og havde adgang til overnaturlige kræfter. Hun havde adgang til mit sind og hvor jeg befandt mig henne. Hun havde muligheden for at gøre mit liv til et levende helvede, uden at jeg havde adgang til de regler, der rent faktisk havde reddet mit liv i aften. Med stor modvilje accepterede jeg hendes tilbud. Jeg skammer mig over at indrømme det, men det er sandheden. Og jeg er sikker på, at I ville gøre det samme, hvis I var i min situation. Det er jeg glad for at høre, herr Mark, svarede Anna. Så ses vi i morgen kl. 22. Og husk, smilede hun. Husk at følge reglerne. Inden jeg nåede at svare, blev vi afbrudt af en banken på døren. Anna så på mig med et smil. Har du noget imod at åbne den? Nej, selvfølgelig ikke, svarede jeg og rejste mig op. Jeg gik over imod døren, imens jeg tænkte på den beslutning, jeg lige havde truffet. Endnu en banken lød, så jeg skyndte mig over og åbnede døren. Udenfor stod en gammel dame i en slidt jakke. Den næste regel skød igennem mit sind, men jeg havde ingen tid til at reagere. Regel nummer 12. Martha vil banke på din dør en gang imellem. Luk hende kun ind, hvis hun bærer på en bakke med småkager. Hun vil tilbyde dig en, men tag kun dem, der er chokoladestykker i. Men Martha havde ingen bakke med småkager med sig. Hun kastede sig over mig hurtigere, end hendes spinkelkrop tillod det. Hun fik fat i min arm og kastede mig igennem luften, så jeg landede oven på Annas skrivebord. Alt imens Anna skreg og grin. Kom nu, herr Mark, sagde hun igennem sin latter. Hvad sagde jeg lige? Hvordan kunne du ikke se den komme? Jeg hev efter vejret og kunne ikke svare hende. Jeg havde mere pressende ting at tage mig af. Som det, at Martha løbende skrigende kom imod mig. Gå tilbage til dit værelse, sagde Anna, imens hendes øjne blev gule og hendes ord faldt som bly. Hendes stemme var så kraftfuldt, at jeg næsten rejste mig op og fulgte efter Martha. Men det gjorde jeg ikke. Martha stoppede sit angreb og blev rolig igen, inden hun forlod kontoret og lukkede døren bag sig. Jeg lå der et øjeblik, inden jeg rejste mig fra skrivebordet og opdagede til min overraskelse, at ingen af mine knogler var brækket efter den lille flyvetur. Klokken 22 præcis, sagde jeg, inden jeg forlod kontoret. Det er den rette ånd, herr Mark, svarede Anna og rev papirerne i den anden konvolut i stykker. Jeg forlod kontoret og lukkede døren bag mig. Da jeg nåede receptionsdisken, tog jeg listen frem og læste den sidste regel. Regel nummer 13. Nogle af disse begivenheder kan overlappe hinanden. Sker det, så bed til en guddom efter eget valg, og håb på, at den skænker dig held. Du vil få brug for det. Jeg går ud fra, at jeg åbenbart har bedt hårdt nok, tænker jeg for mig selv, og efterlod listen på receptionsdisken. Det var min første nattevagt hos Rules Inc. Der skete ikke mere. Jeg gik tilbage til min bil. Stedets gange var tomme, og væsnerne i skoven var væk. Bilen startede i første forsøg, og jeg kørte hjem og faldt om i min seng. Men nu til lidt flere detaljer, som jeg har opdaget hen ad vejen. For ja, jeg arbejder her stadig. Tænk om mig, hvad du vil. Jeg har struktureret det efterfølgende lidt som en liste, da jeg er dårlig til at opsummere. Sunny Hills Asylum. For det første, selve hospitalet. Selvom det var noget, jeg fandt på, så findes stedet nu. Det lykkedes mig at finde optegnelserne af det på det lokale bibliotek,
og skriver du adressen ind i en GPS, så viser den vej hertil. Og nej, du kan ikke få adressen. Du kan heller ikke finde sted ved at søge efter det på nettet. Jeg går ud fra, at det er med vilje, og Anna ikke ønsker uventede gæster. Jeg har prøvet at komme herud i løbet af dagen, men grusvejen luber igennem skoven og bringer mig tilbage til, hvor jeg startede. Det samme sker, når man prøver til fods. Den eneste måde at finde bygningen på, er hvis jeg kører til, jeg skal møde på arbejde. Reglerne. Jeg skal stadigvæk adlyde reglerne hver nat. Jeg møder ind, skriver mit navn i logbogen og går op til mit kontor, efter jeg har været forbi Gregs celle. De fleste af nætterne er mere fredelige end den første, da jeg nu følger reglerne til punkt og prikke. Dog vil jeg stadig få tid til anden blive jagtet af sygeplejerskerne, når jeg stikker af fra den statiske støj på skærmen. Greg. Trods det, at alting resetter sig selv hver nat, så er Greg ikke en af dem. Han husker mig stadig den dag i dag, og kalder mig stadig sin ven. Det at gå forbi hans celle hver dag er nattens højdepunkt, og jeg sørger altid for at blive hængende lidt og snakke lidt med ham. Vagten. Der er ikke meget at sige om ham. Han er stadig den samme. Jeg har ikke været op mod ham igen, men jeg har dog prøvet et par ting. Jeg prøvede at smule en pistol ind, som jeg kunne skyde vagten med, bare for at se, hvad der ville ske. Den gik i baglås 3 nætter i træk, men virkede fint uden for hospitalet. Jeg har prøvet at tilkalde vagten på nogle af de andre abnormaliteter, såsom den statiske støj og sygeplejerskerne, men han svarer aldrig på disse opkald. Jeg har prøvet at samle Martas småkager og bruge deres effekt på at hjælpe mig i kampen mod vagten. Hvis mit navn står i logbogen, slår han ikke tilbage, men siger ting som, du er blevet bedre, og med den fart, så ender du med at tage mit job. Men hvis mit navn ikke står i bogen, slår han tilbage, så sindssygt som det lyder. Vi ødelagde engang hele receptionen, inden jeg måtte trække mig tilbage og løbe væk. Jeg er ikke så meget, som gav ham et blåt mærke på det tidspunkt. Jeg er næsten sikker på, at intet kan skade ham. Martha og hendes småkager. Jeg ser hende fra tid til anden, og når hun kommer med kager, så tager jeg kun dem med chokolade i, som reglen foreskriver. Der er som regel 1 eller 2, resten er med rosiner, og tro mig, de smager fantastisk. Men af ren nysgerrighed, så tog jeg også en med rosiner. Hun grinede ondskabsfuldt og gik sin vej. Jeg smuldrede den og spiste en lille krumme af den, i det jeg troede, de var forgiftet. Jeg har aldrig forestillet mig noget omkring småkagerne, kun at det var en slags test. Martha havde rosiner og folk, der elsker dem. Men det viste sig, at rosinkagerne var fyldt med ting fra sygeplejerskernes rum, hvilket betød, at Martha sniger sig ned i kælderen for at stjæle fra sygeplejerskerne. Hun er en hardcore bedstemor, men kan ikke læse labelsene og putter tilfældige ting i kagerne. Dårlige bivirkninger indtil videre er kvalme, blødning fra kropsåbninger, eksplosiv diarré og tilfældige kropsdele, der visner og falder af, og mange, mange andre. De er aldrig dødelige, men det er sikkert kun på grund af, at jeg tager de små mængder. Sygeplejerskerne. De er nok de mest interessante ting på det her sted. Det har ikke forestillet mig ret meget omkring dem. Så hvor kommer de fra, og hvor forsvinder de hen, når de er færdige? Det fortalte Anna mig. Sygeplejerskerne bor i deres rede i kælderen, når der ikke er brug for dem. De kommer altid op via elevatoren, og jeg ved ikke, hvor mange der er af dem. Men et gæt vil være omkring ca. 50 stykker. Plus minus et par stykker, der nogle gange dør. Ikke alle sygeplejerskerne er skabt lige. Det kommer an på deres opgave. De kan være lidt over det normale eller sindssygt stærke. Greg har altid 3 aktive sygeplejersker, der han nogle gange dræber dem. Patienterne. Udover Greg og Martha er stedet fyldt med patienter. Og ud fra stedets størrelse vil jeg gætte på, at der er hundredvis af dem. De fleste af dem virker til at være normale, men der er et par stykker af dem, der skiller sig ud. De vil prøve at tale til dig og stille dig personlige spørgsmål. Og lige meget hvor meget du prøver at lyve, så vil du altid svare sandt på deres spørgsmål. Når de så kender dig godt nok, vil de tilbyde dig en handel. Modtag dit største ønske i bytte for, at du bytter plads med dem. Og hvordan ved jeg så det? Jo, trods mit kendskab til reglerne, svarede jeg ved et uheld på en af patienternes spørgsmål. Min eneste redning var, at mit største ønske var at slippe væk fra stedet her, hvilket ikke kunne ske, hvis jeg byttede plads med patienten. Så jeg blev reddet af paradoks. Prøver i marken. Min første nat var en af dem. Jeg har haft mange efterfølgende. Anna giver mig som regel et heads up ved slutningen af min vagt, sammen med en adresse. En adresse, jeg skal nå inden den efterfølgende aften.
Når jeg er på stedet, skal jeg lade som om, jeg er den rutinerede veteran, der på vej ud og lærer den nye op i, hvordan man overlever. Der er ingen mening bag, hvilke regler, der skal testes. Mit bedste gæt er, at de bliver valgt tilfældigt. Men disse test har åbnet mine øjne op overfor, at der findes mennesker, der skal leve efter de regler, jeg skriver. Så lige siden har jeg prøvet at gøre dem så nemme som muligt, dog stadig sådan, at de overlever dem. Ellers tager andre forfattere bare over og skriver værre regler og fordømmer flere mennesker. Anna. Min interaktion med hende har været begrænset af åbenlyse grunde. Jeg er altid forsigtig omkring hende efter den første nat, mere så jeg ikke oplever et af hendes udbrud igen. Men hendes små kommentarer og måden hun siger tingene på har overbevist mig om, at hun ikke er i denne verden. For eksempel gik jeg til hende for et par dage siden med en bekymring omkring jobbet. Noget en bruger havde kommenteret på et af mine tidligere opslag. Kom ind, herr Mark, svarede hun, i det jeg bankede på hendes dør. Kan jeg gøre noget for dig? Ja, Anna, svarede jeg, uden at træde ind på hendes kontor. Ser du, jeg holder af det job her og de penge, det giver. Jeg løj selvfølgelig. Men jeg er bekymret over skattevæsenet, siden vi ikke underskrev en egentlig kontrakt. Hvilket betyder, at du betaler mig under bordet. Noget gik op for hende, og hun slog sig for panden i det, hun lå. Jeg vidste, vi havde glemt noget, svarede hun. Skattevæsenet er ligefrem ikke en ting der, hvor jeg kommer fra. Med en hurtig bevægelse hev hun en kontrakt, der var klar på at blive underskrevet ud af den tomme luft, hvilket jeg efterfølgende gjorde, da hun smilede til mig. Den kvinde skræmmer mig for videre sans, okay? Det skulle berolige dig en smule nu, da det er på plads, sagde hun. Og bare rolig, herr Mark. Der er ingen mystiske klausuler i den her kontrakt. Bare husk at udfylde din skatteindkomst så hurtigt som muligt. Så det er, hvad jeg har lavet i tiden imellem mit job, og så det skriver min historie ned. Jeg har ikke råd til at blive smidt i fæsel, fordi min skat er forkert. Men også fordi, jeg har en stærk mistanke om, at skulle det ske, vil den fæselcelle komme med et sæt regler, der ikke er skrevet af mig. Så hvis du nogensinde finder et sæt regler på det nye job, eller det nye sted, du flytter ind, så beklager jeg virkelig.